En ny chance. En science fiction roman af Vagn Hansen. Lydbogen er indtalt af forfatteren. Forord. Tilbage i 2001 startede brudstykker af en historie at flyve rundt i hovedet på mig. Jeg fandt ret hurtigt ud af, at den eneste måde, jeg kunne handle en lidt i baggrunden af hjernen og styre på rækkefølgen, var at skrive den ned. Til at begynde med troede jeg, at det ville blive en novelle på omkring 30 A4-sider, som jeg ville være færdig med i løbet af et halvt år. I midten af 2023 måtte jeg konstatere, at det tog lidt længere tid. Historien blev også en del længere end de 30 sider. Jeg har ikke tal på det antal gange, jeg har læst korrektur på den, men det har sikkert ikke været nok. Bortset fra, at det var nødvendigt at skrive det ned, for at dele af historien ikke blev ved med at flyve rundt i den harddisk, jeg har mellem ørerne, har det faktisk været sjovt. Selvom der er en løftet pegefinger hist og pist, er den først og fremmest ment som underholdning. Der har ikke været så mange, som ville sidde og læse den, så nu i 2024 er jeg i gang med at indlæse den som lydbog. Det har været et stort arbejde. En del gange måtte afsnit læses om 4 gange, før jeg var tilfreds. Jeg håber, I vil tilgive resten af fejlene. God fornøjelse, Vagn. En ny chance. Det var i starten af juli. Dan sad ved morgenkaffen og følte sig trist til mode. For 1,5 år siden havde han mistet sin kone efter 32 års ægteskab. Det var som om livet var ved at gå i stå. Tidligere, mens hans kone levede, havde deres børn besøgt dem mindst 1 gang om måneden. Nu kunne der godt gå næsten 3 måneder, uden han så noget til dem. Det var måske heller ikke så spændende at få serveret gryderet hver gang. Det var også begrænset for, hvad de havde at snakke om. Der skete ikke så meget omkring ham mere, og det hans 3 sønner talte om, forstod han ikke ret meget af. De var alle 3 karrieremennesker i højt betroede stillinger og skovlede penge ind. De fleste blev klattet væk til noget, som han kun kunne ryste på hovedet af. Børnebørn havde han endnu ikke fået. Det ville ellers have glædet hans kone, men nu kunne det næsten være lige meget. Han savnede sin kone og havde indimellem skyldfølelse, da han fandt ud af, hvor meget der var at gøre i huset. Selv efter hun var blevet syg, havde hun passet det meste. Han burde have hjulpet hende noget mere, men nu var det for sent. Det lykkedes at få rystet de triste tanker af, og han blev enig med sig selv om at gå i gang med at bygge den carport, der lå som samlesæt ude på græsplænen. Det var 14 dage siden, han havde fået leveret materialerne fra tømmergården. Ryggen havde brokket sig over det arbejde, han havde tænkt sig at byde den, men i dag skulle det altså være. Han gik ind og skyllede koppen i vasken og stillede den ved siden af. Vejret var lige tilpas, lidt overskyet og ikke for varmt. Spade, pælebord og kloakrenser blev hentet i udhuset. Først skulle hullerne, der skulle bruges til stolpeankerne, graves. Tidligere på ugen havde han mærket op, hvor de skulle stå. Det gik stille og roligt fremad. Han kunne lave næsten det samme som dengang han var 25. Det tog bare 3 gange så lang tid. De 4 huller i hjørnerne var færdige med stolpeankerne rettet til og stampet fast inden frokost. Han glædede sig over, at det var gået så nemt. Efter frokosten skulle de sidste 2 huller graves. Det første var lige så nemt som de 4 i hjørnerne, men ved det sidste hul stødte han på noget hårdt en halv meter nede. Han bandede indvendigt og tænkte, så nemt skulle det altså ikke gå. Han stak armen ned i hullet for at mærke efter, hvad det var. Det var fuldstændig glat og jævnt. Han tænkte over, hvem der havde gravet glas ned, i stedet for at køre det på forfølgepladsen. Det måtte være noget gammelt, der lå dernede. Han havde ikke gravet noget ned i de 7 år, han havde boet der. Han prøvede med spaden og undrede sig over, at det ikke gik i stykker. For et stykke tid siden havde han købt en 2 meter lang stålstang. Den kunne vel klare det. Han gik over i udhuset, mens han tænkte på sin fars valgsprog. Hvis der er noget, man ikke kan lave, er det fordi, man mangler det rigtige værktøj. Han drev fat med begge hænder og drev den hårdt ned i hullet. 3 gange drev han den ned i hullet. Den sidste gang så hårdt, at det snurrede op gennem armene helt op i skulderen. Han tog stangen op og stirrede forbløffet på spidsen. Den var blevet helt flad. Der var nu 3 muligheder, og ingen af dem passede ham særlig godt. Han så rundt på de 5 stolpeanker. De var rettet til og stampet grundigt fast. Det ville ikke være særlig spændende at grave dem op igen.
Hvis han skar bunden af det sidste anker, fjernede han den klump, der skulle sørge for, at det ikke blev trukket op, når det stormede. Det ville være at springe over, hvor gærdet var lavest. Altså måtte han have det op, som lå dernede. Nå, det kunne vel for pokker heller ikke være en hel bil. Han begyndte at udvide hullet nede i bunden, og fik lavet det så stort, at han kunne se kanten. Det viste, at der lå en rund genstand, ca. 35 cm i diameter og helt flad. Han lagde sig ned og stak armen ned i hullet og mærkede efter med handsken, om den var fri hele vejen rundt. Det var nødvendigt at fjerne lidt mere jord, før han kunne få fingrene ind under, men til sidst fik han et godt greb. Den sad for godt fast, han kunne ikke rokke den. Han tog handsken af og mærkede efter med fingrene. Den var lige så glat som glas. Han kunne endnu ikke mærke, hvor stålstangen havde ramt. Han følte efter hele vejen rundt langs kanten og mærkede til sin overraskelse, at den begyndte at blive varm. Den begyndte også at blive blød, så han kunne bøje kanten. Han bøjede kanten ind hele vejen rundt og fik den ned i halv størrelse. Pludselig var den løs, og han kunne trække den op af hullet. Ned i hullet var der ikke noget, den kunne have siddet fast i. Der lå en lille genstand nede i hullet på størrelse med et dueæg og med samme facon. Den skinnede så meget, den lyste hullet op. Han stak armen ned i hullet og fik fat i det lille æg. Pludselig lå en smerte ned gennem ryggen, og han var klar over, at det var slut med arbejde for den dag. Han fik med stort besvær slæbt sig hen til birketræet, trukket sig op på højkant og gik stift ind i huset. Han følte sig meget træt og hvilede sig lidt før aftensmaden skulle laves. Med noget besvær fik han sig lagt på divanen og faldt i en dyb søvn. Da han vågnede igen, var klokken næsten 7:30, og han følte sig meget tørstig. Han gik ud i køkkenet og drak 3 glas vand lige efter hinanden. Så gik han ind og tændte for fjernsynet for at se det sidste af nyhederne og vejrudsigten. Han satte sig med et bum, da han hørte det første, der blev sagt. Og nu vil jeg ønske jer en fortsat god lørdag aften. Han havde sovet i 26 timer. Maven begyndte at rumle, og han gik ud for at lave noget at spise, mens han tænkte, at søvnen i det mindste havde kureret smerterne i ryggen. Mens han spiste færdig, spekulerede han over, hvordan det var muligt at sove så længe. Han ryddede bordet og satte servicen i opvaskemaskinen. Derefter gik han ud for at se efter den plade, han havde hævet op. Temmelig forbløffet opdagede han, at den igen var i fuld bredde og fuldstændig glat. Det lysende dueæg, der havde ligget under pladen, kunne han ikke se nogen steder. Han lagde pladen ned i køkkenvasken og åbnede for vandhanen. Det var en flad skive, ca. 35 cm i diameter og 1,5 cm tyk. Han tog den op af vasken og tørrede den af i et håndklæde. Den blev ikke varm, og han kunne ikke bøje den igen. Farven var nærmest en mellemting mellem sølv og messing, og den var fuldstændig glat som en glasplade. Han lagde den ind på spisebordet i stuen og gik ud for at lave en kop kaffe. Kaffen smagte ham ikke, og han besluttede sig til at gå i seng. Han lå længe og spekulerede over det, der var sket, men faldt til sidst i en urolig søvn. Da han vågnede klokken 5 næste morgen, følte han sig fuldstændig udhvilet. Han stod op og gik ud og satte kaffe over og spiste et solidt morgenmåltid. Endnu en gang måtte han konstatere, at kaffen ikke smagte ham. Det blev til vand i stedet. Han havde drømt i nat. Det havde han ikke gjort i mange år. En underlig drøm, hvor det meste var meget rodet. Det eneste, han skulle huske, var, at det skulle forestille, at han boede på en gård og så 2 unge piger komme gående ind ad en indkørsel. Drømmen virkede lige så skør som den, han et par gange havde haft som barn. Der var han sprunget ud fra taget af den anden etages bygning, som han boede i sammen med sine forældre, og svævede langsomt ned og landede på fødderne på asfalten i gården. Han fik rystet sig løs af sine drømmetanker. Nu skulle den carport laves færdig. Han følte et stort energioverskud efter al den søvn og arbejdede til kl. 8 den aften. Først da gav han sig til at læse det brev, han fandt i postkassen fra hans yngste søn. Det var de sædvanlige undskyldninger om travlhed i firmaet, og han ikke kunne komme de første 3 uger. Tankerne faldt tilbage til den tid, hvor hans kone levede og børnene var små. De boede dengang på et lille landbrug og red lange ture på deres islandske heste. Efterhånden som børnene blev ældre, fik andre interesser og flyttede hjemmefra, havde de solgt de fleste af hestene. Da helbredet blev for dårligt til at passe det helt selv, havde de sat hestene i pension på en rideskole. Gården blev solgt og et lille hus købt i stedet.
Da hans kone døde, havde han solgt de sidste 3. Nu lå han i sengen og tænkte, det kunne egentlig have været rart med en ridsur igen. Han gik ivrigt videre med sit byggeri, men da han holdt rejsegilde sidst på eftermiddagen, savnede han sin kone. Det havde altid været hende, som sørgede for hyggen. Carporten stod færdig efter 3 dage. Græsplænen trængte efterhånden til at blive slået. Han hentede plæneklipperen ud af udhuset og konstaterede, at den vist længe havde trængt til at blive renset. Han gik i gang med arbejdet, så efter olie og fyldte benzin på. Han klippede helt plænen uden at holde pause. Det havde han ikke kunnet i mange år. Han gik ind i huset og begyndte at gøre lidt ren, mens han undrede sig over, hvor han fik al den energi fra. Han gik sjældent i seng før kl. 11, men vågnede alligevel kl. 5 om morgenen, og han sov ikke til middag længere. Godt nok havde der været et par dage, hvor han havde sovet mange timer, men det kunne vel ikke gøre det hele. De sidste dages arbejde havde tyndet ud i både køleskab og fryser, så det var nødvendigt at gå på indkøb. Det kneb med at finde et par bukser, han kunne passe. Smilende tænkte han, at det var ikke kun for køleskabet, der så slunken ud. Maven var også svundet en del. Han tog et par rene overholds på og tænkte, at kunne de tåle at se ham sådan i tømmergården, så gik det nok også hos købmanden. Det første han så, da han kom ned til byen, var løbesedlerne, der meddelte, at oliepriserne ville stige igen. Fanden sagde de amerikanere, tænkte han. De havde efterhånden sat sig på hele oliemarkedet og kunne sætte priserne, som de ville. Han fyrede selv udelukkende med træpiller, men de fik sædvanligvis også en tak opad, når olien steg, og fødevarene steg altid samtidig. Han fik hurtigt samlet det sammen, han ville have, og kørt hen til kassen. Han måtte skynde sig hjem af hensyn til frostvarerne. For en enkelt gangs skyld havde han købt en avis med, som han læste, mens han spiste sin frokost. Han læste først det om olien, rystede på hovedet og tænkte sit, og gik så i gang med resten af nyhederne. Der var et længere afsnit om de mindre lande, som havde olie som deres største indtægtskilde. De var begyndt at have økonomiske vanskeligheder efter, at vindmøller og solceller var blevet mere effektive. Når de prøvede at sælge sig under den pris, som amerikanerne fastsatte, blev de øjeblikkeligt udsat for sanktioner. Der var rygter om, at et tankskib simpelthen var forsvundet. Da den var nået halvvejs igennem avisen, standsede han chokeret sin læsning. Han havde læst en halv avis uden briller. Han strøg hånden over sin næsten skallede ise. Hvad i alverden er der ved at ske med mig, tænkte han, og begyndte at blive bange. Det var en uge siden, han var begyndt at bygge carporten, og han fik mere og mere energi for hver dag, der gik. Han glædede sig over alt det, han kunne nå, men kunne stadigvæk ikke forstå det. Det kunne da ikke bare være, fordi han var holdt med at drikke kaffe og drak store mængder vand. Tidligere skulle han sparke sig selv i bagen for at gøre rent og vaske tøj. Nu var det hurtigt overstået. Han var ude på værkstedet og i udhuset til kl. 10 den aften og ryddede op. Tidligere kunne det godt rode temmelig meget. Nu rensede han hver gang sit værktøj efter brug og hængte det på plads. Han gik i seng kl. 10:30 og lå og tænkte på den drøm, der blev ved med at komme igen. Han så mere og mere for hver gang af den gård, som det skulle forestille, han boede på. Han havde aldrig tidligere drømt så meget, og heller ikke kunne huske så mange detaljer bagefter. Den sluttede hver gang med, at de 2 unge piger kom gående ind af indkørslen. Næste morgen vågnede han igen kl. 5, frisk og udhvilet. Ved morgenmanden overvejede han at køre over til en gammel ven med den runde plade. Han ville have ham til at undersøge den. Men han blev nok ikke så populær, hvis han ringede og spurgte efter ham kl. 5:30 om morgenen. Der var tid nok til at rydde det sidste på værkstedet og reparere skaftet på spaden. Da han gik rundt om bushjørnet, var han nær stødt ind i en varebil, der stod parkeret. Han råbte hallo et par gange, mens han gik rundt for at se efter, hvem der var kommet. Han tvivlede på, at det var en af hans sønner. De havde aldrig købt en bil, der kunne bruges til noget som helst praktisk. Den skulle bare kunne køre stærkt. Han tog bilen i nærmere øjesyn. Det var en Peugeot Boxer og tilsyneladende helt ny. Han så fat i dørhåndtaget og undrede sig over, at døren ikke var låst. Førerkabinen så ud, som om der aldrig havde siddet nogen i den, og nøglen sad i tændingslåsen. Han besluttede sig til at finde ud af, hvem bilens ejer var, og åbnede handskerummet. For uden instruktionsbøgerne lå der et ark papir, som han tog ud. Han stirrede forbløffet på det, der stod skrevet øverst. Til Dan Jensen. Det var jo ham, og adressen passede også. Han læste videre.
Tag en prøvetur. Det kan være, at du får svar på al den energi, du har fået. Måske svar på mere end det. Husk at tage kuglen med, før du kører, og læg den i handskerummet. Den glødede sig i nakken. Hvad var det for en kugle? Han vidste ikke noget om nogen kugle. Den, der havde ligget i hullet, kunne han ikke finde. Han drejede nøglen i tændingslåsen, der skete intet. Han steg ud af bilen, mens han tænkte over, hvordan den var kommet. Nøglen lod han blive siddende. Den ville jo ikke starte alligevel. Han gik ud i værkstedet og ryddede det sidste op og reparerede skaftet på spaden. Han så ud af vinduet indimellem, kaldte et par gange og undrede sig over, at der ikke var nogen der se. Da han var færdig, var klokken blevet lidt over 8, og han gik ind for at ringe til sin ven. Han stoppede brat i døråbningen til stuen, hvor telefonen stod. Der, hvor han havde lagt en runde skive på spisebordet, lå en kugle på størrelse med en håndbold. Den runde skive var væk. Han tog kuglen op i hånden. Den var tungere, end han havde regnet med. Han blev lidt roligere ved tanken om, at døren til huset ikke havde været låst, mens han havde været på værkstedet. Den spøgefugl, der havde sat bilen, kunne nemt have taget pladen og lagt en kugle i stedet for, mens han var derude. OK, hvis der var en, der ville lave gas med ham, så var han mand for at spille med. Da han gik ud af døren, tænkte at han lige så godt kunne prøve, om varebilen ville starte. Denne gang låste han døren efter sig. Han satte sig op i bilen, lagde kuglen på sædet ved siden af og drejede nøglen. Der skete stadigvæk intet. Han så på instrumentpanelet, og hans øjne faldt på kilometertælleren. Det kunne ikke passe. Den stod på 318.010 kilometer. Så meget kunne den bil umuligt have kørt og samtidig se så ny ud. Øjnene gled videre rundt i kabinen og stoppede ved den seddel, der havde ligget sammen med instruktionsbogen. Og læg den i handskerummet, stod der. Han lænede sig over til siden, åbnede handskerummet og lagde kuglen ind. Da han fik rejst op i siddende stilling igen, så han, at der var kommet lys i instrumenterne. Han drejede nøglen en takt mere, og motoren gik straks i gang. Brændstofmåleren kravlede op på fuld, og motoren lød som en diesel. Lidt uvant med den store bil fik han den forsigtigt kantet ud af den smalle passage langs huset. Han begyndte at køre mod Øresundsbroen. Ham han ville besøge boede i udkanten af Malmø. Han havde penge nok med til at betale broafgiften og mente ikke, der var behov for at tanke. Da han var kommet over broen, kom han i tanke om, at han ikke havde fået ringet, men nu var det for sent. Broafgiften var betalt, og telefonnummeret havde han kun i telefonbogen derhjemme. Hvis det skulle gå helt galt, havde han sit dankort med. Det var ikke, fordi han ikke kunne huske pengekoden, at han næsten aldrig brugte det. Den ville han aldrig glemme. Det var 23.01, den 23. januar, den dag hans kone døde. Han rystede de triste tanker af sig og koncentrerede sig om kørslen. Han var så småt ved at vende sig til den større bil og begyndte at nyde turen og landskabet. Han kørte med en jævn, rolig hastighed og slappede af bag rattet. På vej op ad en langstrakt bakke begyndte bilen pludselig at køre langsommere. Han skiftede til et lavere gear, men farten tog stadigvæk af, sådan så han nu var helt nede på 40 km i timen. Han begyndte at ærge sig over, at han ikke havde taget sin egen bil. Det ville ikke være særlig sjovt at strande i Skåne. Pludselig så han to biler i høj fart ved siden af hinanden komme over bakkekammen lige imod ham. Den overhalede bil nåede lige akkurat at trække ind til siden, så ikke han blev ramt. Rysten over hele kroppen kørte han ind på en resteplads efter bakketoppen. Han lagde ikke mærke til, at bilen igen fungerede normalt, og rullede vinduerne ned for at få lidt frisk luft. Stadig chokeret sad han og ventede på, at vejrtrækningen og pulsen faldt til ro. Det tog lidt tid, da han indså, at hvis motoren ikke var begyndt at trække dårligere, var han sandsynligvis blevet dræbt. Han følte sig meget udmattet oven på den voldsomme oplevelse og trak vejret stødende. Efterhånden holdt han op med at ryste og faldt i søvn, som han sad bag rattet. Han mærkede intet, da vinduet stille rullede op, og bilen langsomt og næsten lydløst kørte ud for rastepladsen. Dan vågnede ved, at der blev banket på ruden. Han så sig forvirret omkring, endnu ikke helt vågen. Bilen stod midt på gårdspladsen på en trelænget gård. Der blev igen banket på ruden. Der stod en ung mand udenfor. Dan rullede vinduet ned, og den unge mand spurgte på engelsk, om han forstod svensk. Dan nikkede, så den unge mand slog over i svensk, bød ham velkommen og fortalte, at han hed Kalle.
Dan så sig forvirret omkring og sagde, at han ikke vidste, hvordan han var havnet på hans gårdsplads. Kalle sagde, at det ikke betød noget, men han skulle komme med ind og få noget at spise. Dan stod af bilen, mens han fortalte Kalle, at han som ganske ung havde arbejdet som skovarbejder i et halvt år i Nordsverige. Han talte langsomt, mens han prøvede at huske den smule svensk, han havde lært. Kalle så dog ud til at forstå ham. Da de gik over mod stuehuset, kom 2 unge piger ud af døren. Kalle smilte til dem. Jennifer er kommet med danskeren. Dan så forvirret på ham og spurgte, hvem Jennifer var. Kalle vendte sig om og pegede på bilen. Det er Jennifer. De 2 unge piger gav hånd og præsenterede sig som Ingrid og Frida. Derefter sagde de, at maden stod på bordet. Der var ingen af de 3 unge mennesker, der så ud til at være fyldt 25 år. Den vendte sig mod Kalle. Der er noget, jeg ikke forstår. Kalle svarede, at der var sikkert, hvor meget han var forvirret over, men nu skulle de spise først. De sad ved maden. Den smagte ham godt med masser af grøntsager, kartofler og ikke så meget kød. Det var ligesom han de sidste dage havde vendt sig til at spise hjemme. Der var iskoldt vand til. Kalle lagde ud med at fortælle, at han ufrivilligt var blevet involveret i en gruppe mennesker, som på tværs af landegrænser, hudfarve, var blevet pålagt en stor opgave i menneskehedens interesse. Dan spurgte ham, om det var en eller anden nyreligiøs sekt, han var havnet i. Dette benægtede Kalle. De gik ind for, at man fortalte andre, hvad de skulle tro på. Dan spurgte derefter, hvor han egentlig befandt sig, og Ingrid fortalte, at deres gård lå ca. 28 mil nord for Stockholm. Fra sin tid som skovarbejder vidste han, at en svensk Nil var 10 km, så han befandt sig altså nu 280 km nord for Stockholm. Han spurgte, hvordan han var kommet fra en resteplads i Skåne og nu så langt nordpå. Kalle svarede, at Jennifer havde kørt ham derop, mens han sov. Dan spurgte forvirret, om bilen kunne køre selv. Frida fortalte, at efterhånden som tiden gik, ville han blive overrasket over, hvor meget Jennifer kunne. Dan havde den sidste uge oplevet så meget besynderligt, så han efterhånden var meget forvirret og ikke så lidt bange. Nu så det mindste ud til, at han var kommet til nogle mennesker, der kunne fortælle ham, hvad pokker det var, der foregik. På trods af, at han havde sovet hele dagen, følte han sig træt, og ville ikke spørge mere om alt det underlige, der var sket i sidste uge. Han begyndte at fortælle sit værtsfolk om den tid, han havde været skovarbejder, og uden at tænke over det, talte han videre om de oplevelser, han havde haft i sit lange liv. De 3 svenskere sad stille og lyttede. Dan stoppede og bad dem undskyld. Han var meget træt. Frida sagde, at det var dem, og ikke ham, der skulle undskylde. Nu var det vist på tide at vise ham gæsteværelse. Dan ønskede Ingrid og Kalle en god nat og fulgte efter Frida. Hun viste ham badeværelse og det værelse, hvor han skulle sove. Efter ønskede hun ham godnat og sagde noget, som han i første omgang ikke forstod. Der var lagt både håndklæde, sæbe, tandplaster og en ny tandbørste ved siden af vasken. Det virkede på en måde, som om de vidste, at han kom. Først da han lå i sengen, blev han klar over, hvad det var, Frida havde sagt. Det ville være godt for gruppen at få en mand med så meget livserfaring. Han havde aldrig tænkt på sit liv på den måde. Hans 3 sønner mente, at han bare var en gammel mand, der ikke kunne huske, hvad der var sket for 3 dage siden og ikke fulgte med i udviklingen. Men lige nu var det en rar følelse af en ung pige, som Frida syntes, at man kunne lære noget af det, han havde fortalt dem. Han faldt i søvn med et smil om munden. Da han vågnede næste morgen, lå han først og tænkte lidt over alt det, der var sket i den sidste uge. Han følte sig på en gang både omstemt og nysgerrig, men også en del nervøs. Han stod op og gik ud på badeværelset og gik derefter ind og tog sit tøj på. Det bankede lidt på døren, og Kalle spurgte, om han var vågen, og sagde, at der var morgenmad. De sad alle 4 og spiste sammen, uden at sige ret meget. Da de var færdige, sagde Dan tak for mad. Jeg må vist hellere til at komme videre. Hvad skal I have for mad og overnatning? Kalle så på ham og sagde, at de ingen penge skulle have, og spurgte derefter, om han havde travlt. Dan tænkte sig om et øjeblik. Hans børn var sikkert ligeglade. Potteplanterne i huset glemte han alligevel at vande, selv når han var hjemme. Han spurgte derfor, hvad Kalle havde tænkt sig. Ingrid svarede, at om 2 dage skulle hun afsted til deres byggeri, og der ville hun gerne have ham med. Der ville de også kunne fortælle, hvad der var sket med hans krop og alle de andre mærkelige ting, der var sket omkring ham den sidste tid.
Dan var for nysgerrig til bare at sige nej tak, så han spurgte, om der var noget, han kunne hjælpe med. Kalle kunne ikke umiddelbart finde på noget, men han var velkommen til at følge med og se, hvad de lavede. Han kunne så bedre selv se, hvor han kunne hjælpe. Frida tilføjede, de meget gerne ville høre noget mere af det, han havde oplevet i sit liv, hvis det var i orden for ham. Dan spurgte, om ikke det var for kedeligt at høre om. Ingrid sagde, det var spændende at høre om, hvordan folk levede, hvor han var vokset op. Kalle rejste sig derefter og spurgte, om Dan ville se resten af gården. De gik udenfor over gårdspladsen til sidebygningen. Her er mit hobbyrum, sagde Kalle og gik ind. Dan fulgte efter og stirrede med store øjne. Det var det mest velindrettede værksted, han nogensinde havde set. Der var simpelthen alt til forarbejdning af både træ og metal. Han vendte sig mod Kalle. Jeg føler mig som en lille dreng i en legetøjsbutik. Er der overhovedet noget værktøj, du ikke har? Kalle grinte. Ja, jeg mangler en slibmaskine til klingerne til rundsaven og en til planhøvlen. Men de er bestilt og kommer i næste uge. Dan spurgte derefter, om der var noget, han ikke lavede selv. Kalle trak på skulderen. Ja, det kunne ikke svare sig at lave skruer og søm, men ellers brugte han trædyvler alle steder, hvor det kunne lade sig gøre. Resten af formiddagen blev Dan vist rundt af markerne af Ingrid og Frida på skift. De havde blandet dyrehold, hvor alle dyrene gik og græssede på en mark ad gangen. Det så nu ud til at fungere godt, for han så ingen tegn på stridigheder imellem dyrene. Der var 4 islandske heste, 3 hopper og en hingst, 10 moderfår, 2 væddere og 19 lam fra foråret. Det, der undrede Dan mest, var, at på samme mark gik 2 køer, en kvikhalv og en 2 år gammel tyr. Han spurgte, hvordan de kunne enes. Frida sagde, at hvis marken var stor nok, var det ikke noget problem. De havde også en lille hønsegård med nogle høns, samt den største og mest velplejede køkkenhave, han nogensinde havde set. Dan følte, at de 3 unge mennesker lagde et stort arbejde i, at han skulle føle sig godt tilpas. Han spurgte Frida, om ikke det var for stor ulejlighed at have ham på slæb hele dagen. Hun smilede. Vi får ikke gæster så tit. Det er rart at gå rundt og fortælle om de ting, vi har lavet. Så sætter man samtidig mere pris på det selv. Efter frokosten spurgte Ingrid, om ikke det var bedst at sende et kort til sine børn og fortælle, at han var taget på en lille ferie. Dan mente, de nok var ligeglade, men det måske var meget godt, inden de satte himmel og jord i bevægelse, hvis de opdagede, at han var væk. Han vidste bare ikke, hvad han skulle skrive. Kalle brød ind. Kan du ikke bare skrive, at du er taget på togferie i Sverige, og du skriver igen senere? Det var lidt inden Dan svarede. Jo, det kunne jeg godt, men jeg er efterhånden ved at blive lidt bange for alt det, der er sket i den sidste uge. Kan I ikke fortælle mig lidt om, hvad det hele drejer sig om? Han så bidende på Kalle. Det var Ingrid, der svarede. Du kan på hvilken som helst tidspunkt bede Jennifer om at køre dig hjem igen. Men jeg vil meget gerne have, at du først bestemmer dig, når du har set vores byggeri. Der kan du få at vide, hvad det hele drejer sig om. Dan spurgte, om ikke bare de kunne fortælle ham det nu. Kalle rystede på hovedet. Det skal ses og opleves, ellers forstår man ikke, hvor stort det er. Det er fuldstændig rigtigt, hvad Ingrid siger, at du når som helst kan vende tilbage. Dan følte sig meget forvirret over alle de ubesvarede spørgsmål, der efterhånden kørte rundt i hovedet på ham, og spurgte, om det var i orden, at han tog sig en lur her i eftermiddag. De sagde alle 3, det var helt forståeligt, så han gik ind og lagde sig. Han drømte igen, men denne gang stod han i et badeværelse og stirrede ind i et spejlbillede af sig selv, som han så ud, da han var 25 år gammel. Slutningen var den samme med de 2 unge piger. Han vågnede først, da Frida bankede på døren og sagde, at aftensmaden var færdig. Om aftenen fortsatte Dan med at fortælle om sit liv. Han følte, det var bedst ikke at spørge mere, lige så meget for hans egen skyld. Mens han sad og fortalte, følte han, at han egentlig kunne huske meget mere af sin barndom og ungdom, end han egentlig havde regnet med. Specielt havde han mange spændende historier og pudsige oplevelser i forbindelse med sine rideture. Frida spurgte, om han havde lyst til at ride dagen efter. Dan takkede ja, men det nok ikke skulle gå så stærkt. Han havde ikke reddet i mange år. Han fortalte lidt videre om sine helt unge år, hvor han havde fløjet med modelfly, men det interesserede naturligvis ikke pigerne så meget som hans oplevelser med hestene. Kalle havde dog spurgt ind til det, mest om bygning og konstruktion. Dan var ved at være træt og spurgte, om ikke det var ved at være sengetid. Kalle kvalte et gab og sagde, at han godt kunne bruge 4 siver på ryggen. Da Dan kom ud fra badeværelset og på vej over mod gæsteværelset, så han Ingrid og Kalle gå ind i det samme værelse.
Det var først nu, han blev klar over, hvem af pigerne Kalle egentlig levede sammen med. De havde ikke ringen på, men alle tre en smuk halskæde. Pigerne med hjerte som vedhæng, Kalle med noget, der nærmest lignede 2 hjerter, der var smeltet sammen. Ellers var ingen af dem smykker, og pigerne brugte ingen make-up. Det var dog heller ikke nogen af dem, der havde brug for. De var begge meget smukke. Han havde svært ved at fatte i søvn, da han lagde sig, og lå længe og tænkte på den smule, han havde fået at vide, samt alle de ubesvarede spørgsmål. Det beroligede ham lidt, at han til hver tid kunne vende tilbage til en normal tilværelse. Men hvad var der egentlig at vende tilbage til? Han havde næsten mistet kontakten til sine børn. Dagligdagen hjemme var virkelig noget tam og kedelig i forhold til det, han havde oplevet den sidste tid. Der var i hvert fald ingen grund til at skynde sig hjem. De naboer, der var hjemme, hvor han boede, havde han ingen kontakt med. Alle på vejen var optaget med at arbejde ude, begge forældre, og når de kom hjem, skulle børnene køres diverse fritidsinteresser. Han havde flere gange tilbudt at køre med børnene, men det havde ikke haft en stor interesse. En mor havde forklaret, at det var faktisk den eneste tid, de havde sammen med børnene på hverdagene, udover når det var spisetid. Lige nu lå han og glædede sig til at skulle ud og ride næste dag. Han ville sikkert blive øm i bagdelen, men det var der ikke noget at gøre ved. Om natten havde han igen den samme drøm. Han følte, at han snart havde set hele stuehuset på den ejendom, det skulle forestille, han boede på. Denne gang gik han de 2 unge piger i møde og gav den ene et stort knus. Han så, hun havde et lille trekantet modermærke på halsen. Han vågnede først, da det bankede på døren, og Frida spurgte, om han ville have morgenmad. Han råbte, at han kom, og han nok skulle skynde sig. Ved morgenmad spurgte Ingrid, om han havde besluttet sig til, om han ville blive lidt længere, eller han hellere ville hjem nu. Det haster ikke så meget, svarede den. Tilværelsen hjemme har ikke været så spændende, efter min kone døde. Selvom det gør mig nervøs indimellem, har det været meget spændende, det jeg har oplevet de sidste dage. Jeg vil gerne prøve at ride igen, og jeg er efterhånden blevet meget nysgerrig med hensyn til jeres byggeri. Jeg må nok hellere få skrevet til mine børn. Ingrid gik hen og tog nogle postkort op af en skuffe og gav ham. Kalle og jeg kører til byen om en time, så hvis du skriver dem inden I rider, kan vi lægge dem i en postkasse i dag. Frida rejste sig. Jeg går ud og kalder på hesten og lægger sadler på, så kan du skrive kortene imens. Den sad nogen tid og tænkte over, hvad han skulle skrive. Kalle havde ret, det gik ikke at skrive, hvad han egentlig havde oplevet. Så ville hans børn bare tro, at han var blevet tosset. Nå, de var nok også ligeglade med, hvad der stod. Han sad og stirrede på de tomme postkort. Der var gudskelov ikke så meget plads. Til sidst skrev han, at taget på en lille togferie op gennem Sverige og fortsætter muligvis til Norge. Skriver igen senere. Kærlig hilsen, far. Han skrev det samme til alle 3. Han vidste, de næsten kun så hinanden, når de besøgte ham. Frida kom ind og sagde, at hestene var klar. Der lå et par ridebukser på hans værelse, som hun mente, han kunne passe. Han gik ind og skiftede bukser. Bortset fra, at de sad lidt stramt over maven, passede de godt nok. Frida stod klar med hestene i gården, da han kom ud. De strammede gjorden efter, og hun bad ham stige op først og passe bøjlelængden til. Så steg hun selv op, og de red ud af gårdspladsen med Frida forrest. Da de havde redet et stykke tid, satte de hestene i trav og senere et søgt. Da den skovsti, de red på, blev meget snoet, tog de ned i skridt igen. Dan nød turen, mens han sad og tænkte på den drøm, der blev ved med at komme tilbage. Han spurgte Frida, om hun kendte noget til drømmetydning. Hvordan mener du, spurgte hun. Dan fortalte hende om den drøm, der blev ved med at komme tilbage, og han ikke forstod, hvad det var. Han havde aldrig været udsat for at kunne huske så mange detaljer fra sine drømme. Tidligere var det altid noget, han havde oplevet eller tænkt på. Frida så på ham med et lille smil. Det, du har drømt, behøver ikke have noget med din fortid at gøre. Det kunne jo også være en mulig fremtid. Jeg ved ikke nok til at sige det mere nøjagtigt, men hvis du tager med Ingrid, er der måske nogen, der kan forklare det op på byggeriet. Det svar gjorde om muligt Dan endnu mere forvirret, så han ville ikke spørge mere. Da de kom tilbage til gården, var Kalle og Ingrid kørt. Dan holdt hestene, mens Frida tog sadlerne af. De lod hestene beholde hovedtøjet på og trak dem ned på folden. Først da de var kommet ind i folden, så de hovedtøjet af. Hestene stod bumstille, som om de ventede på noget, mens deres ører drejede konstant for at registrere, hvor Frida var henne.
Fri, sagde Frida, og begge heste satte i en blanding af bukkespring og galop ned over marken. Den havde kigget forbløffet på hele sceneriet. Han havde aldrig set noget lignende. Dan spurgte Frida, hvorfor hesten ikke var løbet straks efter, at hovedtøjet var taget af. Hun smilte. Hestene ved, det er arbejdstid, indtil der bliver sagt fri. Vi kunne have gået foran dem, uden at holde dem ned til folden. Men hvis vi havde snakket, og de havde hørt ordet fri, hvor de måske nok taget en tur i skoven alene. Frida begyndte at sætte frokostmad på bordet, og Dan hjalp til så godt han kunne. Han så på de 2 tallerkener og spurgte, om Kalle og Ingrid ikke kom. De spiser i byen og kommer først hjem sent i aften. Dan spurgte derefter, om der var noget, han kunne hjælpe med i eftermiddag, og hvor langt der var til byen. Jeg kan godt bruge lidt hjælp til at plukke ærter og pille dem bagefter. Der er 12 mil til byen, og de har meget, de skal have købt. Dan tænkte, at plukke ærter var nok ikke det bedste for hans ryg, men han ville ikke sige noget. De havde været så søde over for ham, og hvis ryggen brokkede sig, så var det bare ærgerligt. Han sagde, at han var glad for at kunne hjælpe, og Kalle og Ingrid forhåbentlig ikke havde kørt 240 km kun for at aflevere 3 postkort for ham. Frida så alvorligt på ham. Hvis det havde været nødvendigt, havde vi gjort det. Men bare roligt. Jennifer er fyldt til rand, når de kommer hjem. Efter frokost gik de ud i køkkenhaven. Frida fortalte, at de havde 150 meter række med ærter. Den så på de lange rækker og sank et par gange. Frida plukkede 2 rækker hver gang, at den blev færdig med 1. Han undskyldte sit langsomme tempo, men Frida lå bare. Hovedsagen var, at han plukkede rent. De brugte over 5 timer på at plukke dem og gik i gang med at bille dem med det samme. Vejret var skønt, så de satte sig ude i haven. Ryggen havde ikke givet Dan problemer, og han sad med højt humør og fortalte om sit liv. Pludselig kom han til at le højt, og Frida så hårdt på ham. Dan fortalte om den morgen, han fandt Jennifer. Han havde troet, det var en spøgefugl, der ville lave sjov med ham, og nu sad han her og bælgede ærter. Jennifer har absolut ikke ment det som en spøg, sagde Frida stille. Det har måske nok været lidt uhyggeligt for dig indimellem. Jeg tror, du tilgiver hende, når du får at vide, hvad det hele drejer sig om, og du finder ud af, hvilket liv du kan komme til at leve. Dan ville ikke spørge, hvad hun mente, men spurgte i stedet, hvorfor de ikke havde bønner i deres køkkenhave også. Det er for højt op nordpå, til det kan svare sig. Nogle af vores venner længere sydpå laver overskud af bønner og sender dem til byggeriet. Skal de her ærter til byggeriet? Ja, jeg regner med, at vi kan hente 30 kilo mere i løbet af de næste 14 dage, og det er nok til os selv. Frida rejste sig. Jeg går ind og laver mad. Dan spurgte, om han kunne hjælpe med noget, men fik at vide, at hvis han orkede, måtte han hellere fortsætte med at bælge ærter. I køkkenet går du bare i vejen, sagde hun med et lille smil. Dan sad alene tilbage og lod tankerne få frit løb. Han var noget frustreret over at have så mange ubesvarede spørgsmål. Tålmodighed havde aldrig været hans stærke side. Nå, nu gik der forhåbentlig ikke så lang tid, før han fik udløst spændingen. Frida kaldte, at der var mad, og de spiste begge med god appetit. Dan fortalte om den uhyggelige oplevelse med de 2 biler, han nær var kørt ind i. Han spurgte Frida, om Jennifer af sig selv havde sat farten ned, fordi hun havde forudset, hvad der ville ske. Hun kan temmelig mange ting. Helt hvor mange ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er mere, end vi overhovedet kan forestille os. Det svar gjorde Dan endnu mere forvirret, end han var i forvejen, men han ville ikke spørge om mere. Efter maden fortsatte de med ærterne. Frida fortalte om gårdens indretning. De var næsten totalt selvforsynende med alt, hvad de skulle bruge. Hun ville gerne have nogle flere forskellige grøntsager, men det var begrænset for, hvad de kunne bygge så langt nordpå, uden at alt skulle være i drivhus. Det ville være nemmere, hvis gården havde ligget i Danmark. Heroppe får bønderne ikke engang en ordentlig størrelse. Dan fortalte lidt om, hvad han havde høstet fra en køkkenhave på under 100 kvadratmeter og et drivhus på 8. Frida stoppede ham og sagde, at nu skulle han holde. Hun sad og blev helt misundelig. Han spurgte i stedet, hvornår i morgen de skulle køre. Mest af hensyn til, at han ikke var alt for træt til turen. Det bliver først, når du alligevel vil sove, og desuden kører Ingrid. Hun kender turen, og hvis hun bliver søvnig, så Jennifer bare over. Langt om længe blev de færdige med at bælge ærterne, og Dan var efterhånden godt træt. Han spurgte, om det var i orden, at han gik i seng. Frida svarede, at hun nok selv skulle pakke dem ned.
Tak for hjælpen i dag, og sov godt. Jeg var ikke blevet færdig alene. Han havde haft en lang dag og faldt i søvn næsten med det samme. Han drømte stadigvæk den samme drøm, men den blev mere og mere detaljeret for hver gang. Slutningen af drømmen var næsten den samme. Han gav den mørkhårede pige et knus, og da han gav hånden til den lyshårede, så han ind i de skønneste blå øjne, han nogensinde havde set. Han hørte ikke, da Kalle og Ingrid kom hjem med Jennifer. Da han vågnede næste morgen, troede han i første omgang, han for en gang skyld var vågnet før de andre. Der var helt stille i huset, så han tog et høj på og gik udenfor. Han kunne høre, der kom lyde over for stalden. På vej over gårdspladsen så han, at Jennifer var fyldt helt op. Man kunne ikke engang se ind igennem bagruderne. Han gik ind i stalden og hørte Frida sad og sang, mens hun malkede den ene af køerne. De sagde godmorgen til hinanden, og Frida spurgte, om han ville prøve at malke. Den satte sig ned på mælkestolen og fik vist, hvordan han skulle gøre. Det gik ikke særlig godt. Det var kun hver fjerde gang, der kom mælk ned i spanden, han holdt mellem knæene. Efter kort tid begyndte koen at blive urolig. Frida så over igen og forklarede, at deres køer gik med kalven de første 3 måneder, før de begyndte at malke. Når de så over efter kalven, havde de også problemer. Efter et stykke tid betragtede koen den som deres nye kalv. Jeg har nogle gange helt våd på benet efter at malke, fordi hun står og slikker mig. Når du så prøver, tror hun det er en fremmed kalv og vil ikke lade sig malke. Men det hjælper i starten, hvis man synger for dem. Den tvivlede på, at det ville hjælpe ret meget, hvis han begyndte at synge. Da de kom ind, havde Ingrid og Kalle sat morgenmad på bordet, og de gik alle i gang med at spise. Kalle fortalte om deres bytur. De havde fået købt det meste, men der manglede nogle enkelte stykker værktøj. Jennifer havde sendt besked videre, så det kom med en af de andre sendinger. Dagen igennem kunne Dan mærke, at stemningen var trykket. Han gik sammen med Frida det meste af tiden, uden nogen af dem sagde ret meget. Ingrid og Kalle gik sammen hånd i hånd, og ingen så ud til at løse at lave noget. Ved aftensmaden var alle stadig meget stille, og Dan spurgte, hvor langt de egentlig skulle køre. Kalle svarede, at turen tog cirka 10 timer, men han havde rækket sæde til Jennifer, så det blev behageligt for ham at sove. Ingrid rejste sig. Det er på tide at sige farvel. Hun så spørgende på Kalle. At Jennifer tankede helt op. Kalle nikkede og gik hen til Dan og gav ham hånden. Det har været en glæde at lære dig at kende. Jeg håber, du finder byggeriet så spændende, at du vil være med i vores gruppe. Dan takkede for den gæstfrihed, han havde mødt, og han håbede, han kunne gengælde den en dag. Frida kom hen og lagde armen om halsen på ham og gav ham et stort knus. Du skal have en gave til gengæld for, at du har hjulpet med ærterne. Hun åbnede en halskæde, som hun havde haft i hånden, og gav ham den på. Han følte sig lidt underligt til mode ved at blive omfavnet af en køn unge pige, at hun gav ham en halskæde og kyssede ham på kinden. Bagefter følte han sig 20 år yngre. Ingrid og Frida omfavnede hinanden. Den gik udenfor, lige så meget for at lade Kalle og Ingrid tage afsked i fred. Han gik over til Jennifer, mens han tænkte over, at det var underligt at give en så maskulin bil et pigenavn. Passagersædet var tippet bagover og lignede nærmest en tilbagelænet tandlægestol. Han satte sig ind, mens han tænkte, hvad pokker er jeg ved at rode mig ind i? Nå, hvis det viste sig at være gang hjerneblæste fanatiker, kunne han jo bare tage hjem igen. Han havde da i hvert fald ikke mange penge, de kunne malke ham for. Ingrid kom og satte sig ind på førersædet. Han så, hun havde blanke øjne. Er du frisk til en køretur, spurgte hun. Nej, svarede han ærligt. Jeg er ikke fri for at være lidt bange. Det forstår jeg godt, og jeg er også ked af, at vi ikke kan fortælle dig mere. Men vi vil så gerne have, at du kommer med. Om mindre end 12 timer vil du vide, hvorfor det er så vigtigt, det vi er i gang med at lave. Den rystede frygten af sig. Han var alligevel både for nysgerrig og stedet til at vende op nu. Lad os køre, sagde han til Ingrid. Jeg kan altid tage et tog hjem, hvis jeg fortryder. Ingrid kom med et underligt smil, men hun sagde ikke noget. Hun startede bilen, når de kørte ud af gården. Det sidste han så var Kalle og Frida stå med armen om hinanden og vinke farvel. De kørte ud af de små skovveje, mens det begyndte at blive mørkt. Den prøvede at holde sig vågen, men det var meget søvndysende. Der var ikke meget andet at se end høje grantræer. Det var ikke lyst, men heller ikke rigtig mørkt. Han prøvede at få en samtale i gang med Ingrid, men hun svarede kun med enstavelsesord. Den tænkte på, om hun måske havde set Kalle og Frida holde om hinanden, da de vinkede farvel. Han blev efterhånden mere og mere søvnig af den enformige kørsel og faldt i søvn.
Ingrid kørte roligt videre, og de kom ud på en bred vej. En lys kvindestemme brød stilheden. Han sover nu, skal jeg så over? Ingrid så over på den, der sov i sit sæde. Jeg tager bare rette. Jeg skal lige have spændt ham ordentligt fast, så kan du godt sætte farten op, Jennifer. Jeg vil også gerne sove lidt, men vil gerne vækkes om 4 timer. Dan vågnede ved, der var en, der ruskede ham blidt i skulderen. Det var Ingrid. Godmorgen, sagde hun. Vi er kommet frem. Kom ud og se på omgivelserne. Dan steg ud og var ved at falde. Ingrid greb ham. Er du køresyg, spurgte hun. Dan genvandt balancen. Det er jeg nok. Jeg føler mig lidt svimmel. Han så sig omkring. Jennifer var parkeret i en kæmpe stor hal. Der gik mennesker rundt, og alle så ud til at være optaget af at læse varer ud af de biler, der stod rundt omkring. Dan så en kvinde hoppe op på en bred reol. Han smilte lidt fjollet til Ingrid. Det bliver vist lidt svært at tage et tog hjem herfra. 2 unge piger kom kørende på noget, der lignede en golfbil med anhænger, og begyndte at læse Jennifer af. Ingrid hilste på pigerne på engelsk, og sagde til Dan, at han skulle komme med. Hun tog fat i hans albue og ledte ham hen mod midten af hallen, hvor der lå en stor bygning. Ingrid forklarede, at fællessproget var engelsk, men at han ville få en guide, der var dansk. Jeg har noget andet arbejde, som jeg skal lave, mens jeg er her, men Maria vil hjælpe dig på alle måder. Jeg skal være her i cirka 3 måneder i denne omgang. Hvor længe du skal være her, må du finde ud af sammen med Maria. Det er et meget stort område her. Det er ikke sikkert, at vi ser hinanden foreløbig, så vi må hellere sige farvel nu. Hun lagde armene om ham og gav ham et knus. Tak fordi du har udvist så stor tålmodighed og havde tillid til os. Jeg håber, du ikke vil fortryde det. Maria kommer snart og henter dig. De slap hinanden. Dan havde lyst til at sige noget, men kunne ikke få det frem. Ingrid så ham i øjnene. Hvad er det, du ikke vil spørge om? Lidt undvigende spurgte han, hvordan det føles at være væk fra sin mand i så lang tid. Jeg har været heroppe før, og jeg ved, at Kalle og Frida passer godt på hinanden, mens jeg er væk. Dan vidste stadigvæk ikke, hvad han skulle sige. Han stod blot og stirrede ned i gulvet. Ingrid lagde hånden på hans skulder. Du tænker på, at Kalle og Frida stod og holdt om hinanden, da vi kørte? Den nikkede, men vidste stadigvæk ikke, hvad han skulle sige. Jeg bliver nødt til at gå nu, sagde hun og slap ham. Hun gik over mod en dør i bygningen. I døråbningen vendte hun sig om. Det er anderledes, end du tror. Vi lever ikke, som folk normalt gør i Skandinavien. Både Frida og jeg er gift med Kalle, og vi er meget lykkelige sammen. Han stod og måbede, da døren lukkede sig efter hende. Dan stod og tænkte, at det var en underlig måde at leve på. Han måtte dog indrømme, at de 2 dage, han havde været sammen med dem, havde det virket, som om de alle 3 holdt meget af hinanden. Deres indbyrdes forhold havde også virket meget harmonisk. Han kom til at tænke på sin ene søn, der var gift. Han havde på samme tid en elskerinde ved siden af, som konen ikke vidste noget om. Så var der vist alligevel mere rene linje hos de 3 svenskere. Hos andre folkeslag var det også ganske almindeligt at have mere end en kone. Han hørte en dør lukke bag sig og vendte sig om. En ung pige kom gående hen imod ham. Han havde en følelse af at kunne bruge noget at støtte sig til. Hun lignede til forveksling den ene af pigerne fra hans drøm. Hun kom hen og gav ham hånden. Du må være den. Dag og velkommen. Jeg hedder Maria. Den fik fremstammet et goddag, stadigvæk noget chokeret. Kom med, sagde hun og så fat i hans albue. Vi kan gå ind her og sidde ned. Der er sikkert en hel del, du gerne vil have svar på. De gik ind i et lille værelse og satte sig. Jeg må hellere begynde med, hvad der er sket med dig, og så bagefter fortælle, hvad det hele drejer sig om. Da du tog det lille dueæg i hånden, som du fandt under dækpladen, opløste det sig og trængte ind i din krop. Indholdet af ægget kan nærmest beskrives som en masse bitte små håndværkere. De reparerer alle de slidskader, der er sket i din krop, mens du har levet. De starter indenfra, og efter cirka 3 måneder begynder dit udseende at ændre sig, så du kommer til at se yngre ud dag for dag. Der vil i alt gå et halvt år, før du er helt færdig ændret, og vil til den tid ligne en ung mand på 25 år. Mens det står på, er det nødvendigt, at du bliver her på byggeriet. Derefter kan du godt komme tilbage igen. Dan brød ind. Hvordan kan jeg komme tilbage og leve med den dåbsattest, jeg har? Maria fortsatte.
Du kan ikke komme tilbage til din gamle tilværelse. Til den tid må vi lave nye papirer til dig, så de passer nogenlunde til dit nye udseende. Dan fortsatte. Ingrid fortalte mig, at jeg til enhver tid kunne komme tilbage, og nu siger du, at jeg skal være her et halvt år. Hvad er rigtigt? Begge dele er rigtigt. Hvis du ønsker at komme tilbage til din gamle tilværelse, bliver Jennifer nødt til at fjerne det stof, du har fået ind i kroppen. Hvis du bliver her i et halvt år og ønsker at arbejde sammen med os andre, vil du komme tilbage med en ung mand uden økonomiske problemer. Du vil kunne starte dit liv forfra næsten som du ønsker. Dan sad og tænkte lidt over, hvad Maria havde sagt. Godt nok var han efterhånden temmelig bange over alle de oplevelser, han havde haft den sidste tid. Men han følte ikke, hans gamle tilværelse virkede særlig spændende at komme hjem til. I hvert fald ikke i forhold til det, han lige havde fået at vide, og alt det nye, han havde set. Vil du godt fortælle mig, hvad det drejer sig om, spurgte han roligt. Ja, svarede Maria. Jeg vil fortælle dig det hele. Så kan du derudfra bestemme dig, om du vil med i gruppen, eller du vil hjem til din gamle tilværelse. Som Ingrid sikkert har fortalt dig, er vi en gruppe mennesker, der er i gang med noget meget stort. Maria begyndte roligt at fortælle. De sad hver sin lænestol, og han stirrede intens på den kønne unge pige. Han spekulerede over, om hun også havde været ældre, inden hun kom ind i gruppen. Maria fortalte om det, der skulle ske, mens han sad og studerede hendes ansigtstræk. Hun talte uafbrudt i en halv time og sluttede. Du vil sikkert have en hel masse spørgsmål efterhånden, som tiden går. Dem vil enten jeg eller denne få svare på. Men du kan nok se, at der er ikke nogen, der må se eller vide, hvad vi laver. Dan sad længe uden at sige noget, men det han havde fået at vide kørt rundt i hovedet på ham. Derefter så han Maria i øjnene. Jeg tror godt, jeg vil blive, men hvad sker der egentlig med folk, der har fået det samme at vide som mig, og derefter ønsker at tage tilbage, hvor de kom fra? Det er ikke sket endnu, og det er egentlig ikke noget problem. Når noget er så stort, så folks fantasi ikke slår til, sker der ikke noget ved at fortælle sandheden. Der er simpelthen ikke andre, der vil tro på det. Hvis der var nogen, der prøvede, ville de sandsynligvis blive indlagt på et hospital for sindslidende. Fællessprog i gruppen er engelsk. Hvordan har du det med det? Jeg forstår engelsk, hvis folk taler langsomt, men mit ordforråd er nok begrænset, fordi jeg ikke har brugt det længe. Jeg skal nu nok hurtigt komme efter det. Jeg har altid haft forholdsvis let ved sprog. Maria rejste sig. Du skal se, hvor du skal bo, og de fællesaktiviteter, vi har. De gik ud af en anden dør i værelset og kom ud i en lang buegang. Kom, sagde hun, der står en transporter herhenne. De satte sig på et af de små køretøjer, og hun vendte sig mod ham. Har du nogen bagage? Nej, svarede han, da jeg tog afsted, regnede jeg ikke med, at jeg skulle være væk så længe. Nu må du ikke blive vred, sagde Dan, men jeg vil gerne undersøge noget. Han trak lidt ned i halskanten på hendes bluse og så det lille trekantede modermærke. Han slap med det samme igen. Undskyld, jeg vil lige være sikker, men jeg har altså set dig før. Hvor hende, spurgte hun undrende. Han fortalte hende om sine drømme og sluttede. Jeg forstår dem ikke selv og håber ikke, du er vred på mig. Hun rystede på hovedet og smilte. Når først du ligner en mand på 25 år og har fået et sted at bo, vil jeg sikkert gerne besøge dig, når jeg holder ferie fra mit arbejde her. Hvordan så den anden pige ud? Den beskrev hende så godt han kunne. Han måtte indrømme, at det han mest havde lagt mærke til, var, at hun havde meget klare blå øjne. De kørte i frisk tempo af den buede gang, og Dan spurgte, hvor langt der var til enden. Der er ikke nogen ende. Det er en stor cirkel. Vi kommer bare tilbage, hvor vi startede. Maria stansede. Det er her, du skal bo. Din nabo er grønlænder og hedder Ari. Han taler godt dansk. Dan vendte sig spørgende mod hende. Jeg troede, du skulle være min guide. Maria så smilende på ham. Det skal jeg også, men kun de første 8 dage. Derefter må vi finde på noget, du kan hjælpe med at lave. Er det ikke alt for teknisk for mig? Jeg mener, jeg er bare en ganske almindelig maskinearbejder. Det behøver ikke være en ulempe. Efter hvad Ingrid og Jennifer har fortalt, har du en meget alsidig viden, og det er i nogle tilfælde en fordel. De var kommet ind i et lille værelse. Det var meget spartansk møbleret, en seng, en lænestol, et lille bord og et aflukke med toilet og håndvask. Det eneste, der var positivt, var udsigten ud af vinduet. Man så en smuk have med et velholdt græsplæne og blomsterbede.
Den tænkte, det ikke blev særlig morsomt at skulle bo under så trange forhold i et halvt år. Han havde hele sit liv haft masser af plads omkring sig. Det gjorde det ikke bedre, da han fandt ud af, at udsigten i vinduet var en kupkasse og ikke virkelig. Men han ville ikke sige noget. Jeg ved godt, det er meget spartansk, sagde Maria. Det er også kun beregnet til at sove i, og hvis du trænger til at være alene. Der er masser af mulighed for aktiviteter, hvis du går ind i indercirklen. Der foregår det meste både med hensyn til spisning, bad, fritidsaktiviteter og en del af planlægningen af arbejdet. Dan tænkte på håndvasken ved toilettet og spurgte om, hvor der var mulighed for at få et brusebad. Vi har ingen bruser, og det foregår på en helt anden måde. Det kan godt være, at du bliver nødt til at revidere dine moralbegreber lidt. Vi har et badekar med noget specielt rensende vand, som vi bader i. Hvad har det med min moral at gøre? Maria så drillende på ham. Du kommer til at ændre din opfattelse af, hvad der er rigtigt og forkert. Der er ikke mange små badekar, men et stort rundt svømmebad på 90 meter i diameter. Der er døgnet rundt mellem 25 og 200 mennesker i ad gangen, og vi har ikke noget tøj på. Den rynkede panden. Hvad vil alle de unge piger tænke, når der kommer sådan en mosefund ned i vandet til dem? Maria lå. Selvom du hører til i den del af os, som er født for flest år siden, så er der også andre, der ikke så unge ud i starten. De vil sikkert fantasere om, hvordan du kommer til at se ud om et halvt års tid. De gik hen for at spise. Maria frøede sig over, at der var friske grøntsager. Den kunne ikke lade være med at indskyde, at han sikkert havde plukket og bælget nogle af ærterne. Mens de spiste, fortalte Maria om alle de forskellige arbejdsopgaver, der var, både på byggeriet og andre steder. Dan sad og så sig omkring på alle de forskellige muligheder for aktivitet. Inden i midten af det hele var det store svømmebassin. Der var ingen afskærmning omkring. Han kom til at fæstne øjnene på en smuk ung pige, der stod ret op og ned og så alt tøjet af, hvorefter hun sprang i vandet. Andre kom op af vandet, tørrede sig og tog tøj på, uden at nogen viste tegn på blufærdighed. Der var en del unge mænd, men kvinderne var i overtal. Han følte nærmest, at han sad og lurede over plankeværket ind til en nudistlejr. Maria havde åbenbart set, hvor hans øjne var rettet hen. Hun grinte lidt af ham. Du vender dig til det i løbet af en uge. Dan sad og tænkte på den smukke kvinde, han havde set springe i vandet. Han måtte have Maria til at gentage, hvad hun havde sagt. Maria lå højt og spurgte, om hans fantasi var ved at løbe af med ham. Ja, sagde han undskyldende. Jeg er helt flov over mig selv. Maria rakte hånden over bordet og så fat i hans hånd. Hun sad og så lidt ned i hans håndflade, som om hun prøvede at læse den. Så løftede hun hovedet og så ham i øjnene. Jeg synes, det ville være mere pinligt, hvis ikke du reagerer, når du så en ung nøgen kvinde foran dig. Men nu er jeg siddet og knæver i lang nok tid. Er der noget, du vil spørge om? Den så drillende på hende. Ja, hvad siger din originale dåsertest? Den er ikke nær så spændende som din. Jeg er født for 35 år siden, så jeg kan stadigvæk bruge mit kørekort, hvis de kun ser på billedet. Det kniber mere med sygesikringsbeviset. Der måtte vi ændre fødselsåret. Det betyder ikke så meget. Jeg er kun sjældent ude for byggeriet. Jeg har spekuleret over de drømme, du fortalte mig om, men jeg kan ikke komme i tanke om, hvem den anden pige er. Jeg tror ikke, det er en for gruppen, men jeg håber at finde ud af det en dag. På sin vis kan det jo godt være en, jeg endnu ikke har mødt. Her i eftermiddag skal jeg til møde med nogle af de andre, så der må du beskæftige dig selv. Hun så drillende på ham. Hvis ikke du kan finde på andet, kan du altid gå i bad. Den tænkte, han hellere ville finde et tidspunkt, hvor der ikke var andre nede i vandet. Som om Maria var klar over, hvad han tænkte, sagde hun. Der er også folk, der bader om natten. Du kan godt glemme alt om at finde et tidspunkt, hvor du er alene. Det var også underligt for os andre i starten. Den blev siddende ved bordet og så på de forskellige aktiviteter. Hans øjne gled til stadighed tilbage til de badende. Han prøvede at overbevise sig selv om, at det var fordi han selv trængte til at komme i bad. Det lykkedes ikke rigtigt. Der kom en ung mand hen til bordet og spurgte på engelsk, om han måtte sidde der. Dan præsenterede sig og prøvede med et uvant engelsk at spørge, hvor han kom fra. Jeg hedder Ej og kommer fra Grønland, men jeg har boet i Danmark i en del år. Vi kan godt snakke dansk, hvis det er nemmere for dig. Vi er for øvrigt naboer. Dan fortalte lidt om, hvor han kom fra, og hvad der var sket ham de sidste 2 uger. Ej så på ham. Så trænger du sikkert til at få skyllet rejsestøvet af. Gå lige ind og hent noget rent tøj, så kan vi gå i sammen.
Dan sagde, at han hellere ville vente, til der ikke var så mange nede i vandet. Han vidste ikke, hvordan alle de unge piger ville reagere, når sådan en gammel mand kom ned i vandet til dem. Sådan havde jeg det også i starten, sagde Ej. Du vender dig til det. Når først du ser ung ud, vil det ikke genere dig mere. Den indså, der var ingen vej var udenom, og han trængte efterhånden noget så grusomt til at blive vasket. Han gik ind for at hente rent tøj og håndklæde. Der stod Ej og ventede på ham. De gik sammen over til svømmebassinet og tog tøjet af. Dan følte sig flov over sin gamle krop i forhold til alle de unge mennesker omkring ham. Han prøvede på at overbevise sig selv om, at de andre også var født for over 75 år siden, men det lykkedes ikke særlig godt. Han skyndte sig ned i vandet og begyndte at slappe lidt af. Vandet var utrolig forfriskende, og han nød at være der. Han prøvede på at holde lidt afstand fra de andre, men der kom hele tiden flere mennesker ned i vandet. En ung mand svømmede hen til ham. Velkommen til gruppen. Jeg hedder Dave og kommer fra Skotland. Jeg så næsten lige så gammel ud som dig, da jeg startede her. Du skal bare gøre ligesom jeg. Nyd synet af alle de smukke kvinder. Nu vil jeg lige smutte ned til bunden, så er jeg ren som en nyfødt baby, når jeg kommer op igen. Vi ses. Dan øjnede chancen, da ikke der var så mange hen ved hans tøj. Han skyndte sig op og fik fat i sit håndklæde. Mens han var ved at tørre, så kom en ung pige hen. Hun sagde hej og begyndte at sætte sit tøj af lige for næsen af ham. Han vendte ryggen til, skyndte sig at tørre sig færdig og fik sit tøj på i en fart. Han håbede, at han ikke var kommet til at rødme for meget, og gik hen til sit værelse. Ej var ikke blevet så længe i vandet og stod og ventede på ham. Hvis du ikke har noget andet at lave, så kom med mig og se, hvor jeg arbejder. Det kan være, at vi kan finde på noget, der kan interessere dig. De gik ud i ydercirklen og fandt en transporter, der var ledig. Ej tastede en kode ind, og de begyndte at køre. Ej forklarede, at på køretøjerne i ydercirklen skulle man bare taste ind, hvor man skulle hen, så fandt de selv vejen. Den spurgte om, hvor dybt svømmebassinet var. Ej grinte. Jeg kan høre, at du har hilst på Dave, eller fisken, som vi kalder ham. Bassinet er 60 meter dybt. Det er ikke noget problem for Dave. Han kan blive under vandet i over 20 minutter. De kom ud til bygningerne, hvor Ej arbejdede. Den fik at vide ude på den anden side, hvor der kun en 30 meter bred gang, hvor tunnelerne startede. Den fik han at se senere. De gik ind i et lokale. Det lignede et kontor. Ej gik hen til en computer og tastede noget ind. Han vendte sig mod Dan. Lad os se, hvad vi kan bruge dig til. Dan spurgte om ikke, de skulle vide noget om, hvad han kunne. Ej smilte. Det har Jennifer allerede tastet ind. Hun scannede din fortid på turen. Nu sammenligner vi det med, hvad der er af arbejde, der haster mest. Det ser godt ud. Hvordan har du det med at skifte dæk på vores transportere? Vi har naturligvis maskiner til at gøre det med. Den svarede, han havde prøvet at skifte dæk, men aldrig med maskiner. Det gør ikke noget, det lærer du hurtigt. Det er en, som plejer at gøre det, arbejder en tredje tid ude i tunnelerne, og derudover har hun et andet arbejde, som kun hun kan lave. Vi mangler de 30 transporter, der bare står stille, fordi de mangler nye dæk. Jeg ved godt, at Maria havde sagt, hun skulle være sammen med dig de første 8 dage. Men vi er tidsnød, så det ville være rart, hvis du kunne starte før. Dan tænkte, det ville være rart at komme i gang med at lave noget fornuftigt, selvom han nok ville ærge sig over, at han ikke så meget til Maria. Hvornår vil du have, at jeg starter, spurgte han. Helst i forgårs, hvis det var muligt. Jeg vil kontakte Jane og spørge, hvornår hun har tid til at vise dig, hvordan man monterer med maskiner. Ej tastede igen noget ind på computeren. Svaret kom med det samme, og han vendte sig mod Dan. Hun kan komme om en halv time. Er det i orden? Ja, jeg må hellere se at komme i gang med at få lavet noget for føden. Ej smil lyste op i et smil. Det er dejligt at høre. Vi har lige et kvarter, hvor jeg kan fortælle lidt om mig selv. Han viste Dan et slidt billede, som han så op af sin tegnebog. Det forestillede en mand på omkring 35 år, der stod og holdt en lille pige i hånden. Det er mig med min datter taget for 9 år siden. Dan så på billedet og genkendte nogle af Ejes træk hos manden på billedet, og spurgte om ikke han savnede hende meget. Jo, men jeg kunne ikke lade hende vokse op her. Hun ville sandsynligvis ikke kunne udvikle sig normalt. Jeg vidste, at jeg skulle være her på byggeriet næsten hele tiden, og havde ingen andre steder end hos hendes adoptivmor, hvor hun kunne være. Jeg har mit domæne her, så du må køre alene ud hen til dit arbejde. Er det ok? Hvordan finder jeg dig hen, spurgte Dan. Kom, sagde Ej og gik ud til køretøjet.
Du taster ind her, T-Rep 2, og når du vil hjem, taster du bare Dan.dk, så bliver du kørt tilbage. Maria kommer for øvrigt og besøger dig i aften kl. 9:30, så til den tid skal du være hjemme. Og jeg gik tilbage til sit kontor. Den satte sig på køretøjet, tastede ind og begyndte at køre. Da han havde kørt i 10 minutter, så han en masse køretøjer, der stod parkeret i 3 rækker. Et andet køretøj kom imod ham og holdt ind til siden. Hej, jeg hedder Jane. Kom med, vi er travlt. Jane forklarede ham kort, men effektivt, hvordan han skulle betjene maskinerne. Dem med kabinen på skulle have nye dæk først, så måtte de andre vente til senere. Den så på de 2 maskiner til henholdsvis montering og afbalancering, mens han prøvede at huske, hvad Jane havde sagt. Han vendte sig imod hende. Vil du vise mig det 1 gang til, og derefter fortælle mig rækkefølgen 1 gang, mens jeg gør det? Jane lyste op. Det ville være skønt, hvis du kan nøjes med det. Du må undskylde, hvis jeg er lidt kort for hovedet. Jeg skal selv flette dem ind i mit andet arbejde, hvis ikke du kan skifte den. Jeg har ikke meget tid at give af. Den tænkte, enten var hun en kold fisk, eller også kunne hun bare ikke de gamle mænd. Jane vendte sig mod ham. Ingen af delene. Jeg er ikke en kold fisk, og du bliver jo heller ikke ved med at se gammel ud. Den lignede et stort spørgsmålstegn, og Jane grinte. Når du står så tæt på mig og tænker så højt, kan jeg høre hvert ord. Så jeg ved også, du blev genert, da jeg tog tøjet af ved siden af dig i middags. Dan anede ikke, hvad han skulle sige. Han skyndte sig at finde en momentnøgle og begyndte at skrue en julebold af. Jane hentede en slagnøgle og var færdig med at tage et hjul af, før den havde løsnet den første bold. Jane viste ham det først, og derefter prøvede han selv. Det tog 5 gange så lang tid. Jane så på ham. Du har gjort det rigtigt, og du er omhyggelig. Tempoet kommer senere. Når du er færdig med et helt kørt, så taster du dets nummer ind og trykker enter. OK, sagde den. Hvor står nummeret? Der, sagde Jane og pegede på speedometeret. Den så desorienteret ud. Undskyld, det troede jeg, du vidste. Salget er ikke et kilometersalg, det er transporterens nummer. Den tænkte, at det var Jennifers nummer, han havde set, og ikke hvor mange kilometer hun havde kørt. Jane spurgte, om han kunne klare sig selv. Han nikkede allerede i fuld gang med at skrue det færdige hjul på transporteren. Da den var færdig med den første, for klokken blev 5:30. Han stod og så lidt på det mærkelige køretøj. Kabinen mindede mere om cockpit til et fly end en bil. Føreren lå næsten ned, og man steg ind ved at svinge hele toppen op og kravle ned i den. Han testede nummeret ind og trykkede enter, og så den køre væk uden passagerer i, så snart kabinen var lukket. Han kørte tilbage til sit værelse og håbede på, at køkkenet stadigvæk var åben, og han kunne nå at få et bad, inden Maria kom. Det lykkedes ikke. Da han kom ind på sit værelse, sad Maria og ventede på ham. Hej, jeg fik tidlig fri, så vi kan spise sammen. Hun gik hen imod ham og begyndte at rynke på næsen. Jeg kan lugte, du heller ikke har været i bad. Tag noget rent tøj og kom. Vi spiser bagefter. Den tog et rent sæt tøj og traskede bagefter. Der var vist ingen vej udenom. Han følte sig stadigvæk flov over sin gamle trop, men sådan set ville han jo se lige så gammel ud i et par badebukser. Det blev ikke bedre af, at Ingrid vinkede til ham ude for vandet, da han hoppede i. Den følte sig meget frisk, da han vågnede næste morgen. Han havde haft den samme drøm, men denne gang var Maria kommet alene. Han spiste morgenmad og havde fundet ud af, at køkkenet var åbent 20 timer i døgnet. Han fandt transporter og kørte hen til sin nye arbejdsplads. Der var kommet et nyt køretøj i stedet for det, han havde skiftet dæk på dagen før. Det lykkedes ham at få fat i ejer over computeren og bad ham spørge Jane om, hvad alle de tomme fælge skulle bruges til. Han fik at vide, at svaret kom på computeren hurtigst muligt. Han begyndte at afmontere hjulene på det næste køretøj og var næsten færdig, da han så lampen over computeren blinke. Der var kommet svar. Svaret fik ham til at smile indvendigt. Der stod: ren ønsketænkning. Jeg havde håbet på at komme så langt foran med montering, så vi i pressede situationer kunne nøjes med at skifte hjul. Du er velkommen til at prøve, om du kan. God fornøjelse med arbejdet, Jane. Han fortsatte med sit arbejde, fast besluttet på at prøve, om han kunne komme så langt foran, så de bare kunne komme og få skiftet hjul, mens de spiste frokost. En af de lukkede transporter kom kørende, og en ung pige steg ud. Hej, jeg hedder Gudrun. Du kommer til at hjælpe mig. Den ryster så meget, så ikke jeg kan køre over 75. Vi plejer at komme op på omkring 140.
Den lignede et stort spørgsmålstegn. Hvor i alverden kører du så stærkt? Ude i tunnelerne. Hvis ikke de ryster, kan vi køre 160 uden problemer. Der er kun os derude. Den stirrede forbløffet på hende og spurgte, hvor lange er de tunneller? På nuværende tidspunkt næsten 30 kilometer, og de bliver længere for hver dag, der går. Jeg kunne godt få en madpakke med, men jeg vil helst ikke spise alene. For det meste trænger jeg også til at få et bad, når jeg har været derude i 5 timer. Den så på den unge pige. Hun talte dejligt tydeligt engelsk, men hendes tyske accent slog igennem. Han kløede sig i nakken. Tag min transporter og få noget at spise og et bad. Så ser jeg, hvad jeg kan finde ud af i mellemtiden. Du er en skat, sagde hun og kørte væk. Dan gik hen og så på transporteren. Kilometertælleren stod på 000241. Det var den, han havde skiftet dæk på i går. Han vidste ikke, hvor lang tid Gudrun ville blive på at spise og tage bad, og han ville gerne være færdig, når hun kom tilbage. Han så over mod de tomme fælger og tog en rask beslutning. Han hentede 4 fælger og 4 nye dæk og gik straks i gang med at montere dem. Han var meget omhyggelig med afbalanceringen. Derfor eftersatte han de nye hjul på transporteren. Han begyndte at undersøge de hjul, han havde taget af, da Gudrun kom tilbage. Hun spurgte, om han var færdig. Dan nikkede og bad hende om at starte forsigtigt op og så komme med en tilbagemelding, om det var i orden. Det kan du være sikker på, jeg gør. Jeg har ikke tid til at køre så langsomt i ret lang tid. Hun kørte afsted i frisk tempo, og Dan fortsatte med at undersøge hjulene. 2 af dem var ikke i balance, og et hoppede 3 mm. Det at hjulet hoppede, havde han ikke tænkt på at se efter. Han havde ingen anelse haft om, at de kørte så stærkt. Dem, han havde kørt med, havde kun ikke kørt over 25. Men han forstod ikke, hvorfor de 2 andre var ude af balance. Han satte et af de hjul, han havde afbalanceret samme morgen i maskinen og startede den. Han vidste, han havde sat den vægt på, som der stod, men nu viste den 5 gram i den ene side og 10 gram i den anden. Han satte vægtene på og startede igen. Nu stod maskinen på 0 i begge sider. Dan vidste nu, at han skulle blive ved med at sætte vægte på hjulene, indtil maskinen stod på 0. Men det havde han jo ikke gjort med Gudruns. Han kaldte Eje op på computeren og forklarede, hvad der var sket. Jeg kalder den tilbage. Gør et nyt køretøj klar til hende. Tast TU 114, før du taster nummer og enter, så kører den selv ud og henter hende. Han tog igen 4 nye fælge og blev på den måde hurtigere færdig med det næste køretøj. Men var meget omhyggelig både med at se efter, at hjulene ikke hoppede eller slog og var i balance. Han var blevet sulten og besluttede sig at køre til frokost. Han vidste, det var bedst at gå i bad først, men han var blevet mere sulten, end han havde regnet med. Da han stod med bakken og så efter et ledigt bord, så han Eje vinke ham hen. Den prøvede at snuse til sig selv. Han var vist alligevel blevet temmelig svedt. Han sagde til Eje, at det var bedre, hvis han sad alene, sådan som han lugtede. Eje affærdigede ham. Det går nok. Jeg vil høre, hvordan det går, så kan du gå i bad bagefter. Dan fortalte om de startvanskeligheder, han havde haft, og hvad han havde gjort for at afhjælpe det. Eje lyttede uden at afbryde, så han var færdig. Så spurgte han Dan, om han havde brug for hjælp, eller der var noget andet, han skulle bruge. Dan tænkte lidt om. Der er ikke plads til at stå 2 mand, men jeg vil gerne have noget til at markere fælgene med, sådan så jeg ved, når de kommer igen, om de er lige eller skæve. Det er vist ikke så godt at bruge spraymaling. Jeg vil også gerne vide lidt mere om, hvordan køretøjerne er bygget op, og hvor stærkt de kan køre. Det viste sig, at Eje vidste en del om dem og fortalte løs i 20 minutter. En del havde Dan ikke så meget glæde af, men det var også meget, som hjalp ham til at forstå, hvad han skulle tage hensyn til. Han var meget chokeret med hensyn til det brændstof, der blev brugt, og at Jennifer brugte det samme. Hvor mange skal jeg lave om dagen, spurgte Dan, da han havde sundet sig lidt over det, han havde fået at vide. Forbruget ligger på omkring 1 tunneltransport om dagen og 1 åben om ugen. Jeg må desværre indrømme, at vi er langt bagud, fordi vi er for få folk. 20 af vores tunnelarbejder må deles om 10 transporter, og mange af de transporter, der kører rundt nu, trænger til nye dæk. Derudover må 3 af vores køkkenfolk gå næsten 15 km for at komme på arbejde. Det er vigtigt, at du kan køre frem og tilbage. Ej, så på sit ur. Jeg kommer til at løbe nu.
Vi kan snakke videre i aften. Den sidder alene tilbage med dårlig samvittighed over, at han havde holdt så lang pause. Han tog et hurtigt bad og kørte tilbage til sit arbejde. Han tog for de nye fælge hele tiden og blev hurtigt færdig med 4 stykker. Der var ikke kommet bud fra ejer om noget til at markere fælgene med. Han gik hen til skrivebordet for at se i skufferne, om der var noget, han kunne bruge. Han fandt en lille skruetrækker og lavede en rids på indersiden af fælden. En transporter kom kørende. Den kørte ikke hen i køen, som de andre gjorde, når de skulle have nye dæk. Den dyttede 3 gange, og han gik hen til den. På sædet lå 2 ruller tape, en rød og en grøn, samt en besked. Dette var det bedste, jeg kunne finde. Tryk på enter, så kører den selv hjem. God arbejdsløs ej. Den trykkede på enter, og transporteren kørte. Han satte et lille grønt stykke tape på hver af fælgene og monterede hjulene. Glad over køen var blevet mindre. Der gik desværre kun 20 minutter, så kom der en ny transporter og overtog dens plads. Han spekulerede over, hvor længe der ville gå på den måde. Men hvis forbruget var på 1 om dagen, så måtte vi det jo vel få på enden på et tidspunkt. Uden at tænke over det, havde han fortsat med at lave det lille mærke med skruetrækkeren på indersiden. Han fortsatte med at arbejde til kl. 20, men så var han også både sulten og træt. Han regnede dog med at køre tilbage senere og afmontere nogle af de gamle dæk. Han havde fået sendt 4 transporter videre, selvom han havde måttet blokere 3 fælge, fordi de var for skæve. Dem ville han bruge til en åben transporter, når han havde 4 hjul. Han havde mærket dem med rødt tape og havde ridset et lille kryds i fælden, i stedet for den streg, han havde ridset i dem, som var lige. Han havde fået besked fra Maria om, at hun ikke kunne komme i aften. Lidt skuffet satte han sig ved et bord for at spise alene. Da han var færdig med at spise, fik han øje på nogen, der kørte på rulleskøjter. Han undrede sig over, at der var nogen, der havde så meget energi efter en lang arbejdsdag. Så kom han til at tænke på, at det var ikke sikkert, at alle havde så meget legemlig arbejde som ham. Det kunne også være, at de havde en bedre kondition. Han gik hen med sin bakke og spurgte, hvem det var, der måtte gå frem og tilbage på arbejde. Pigen, der stod ved udlevering, råbte ud i køkkenet. Isma, der er en, der vil tale med dig. Der kom en mørkhåret pige ud og spurgte, hvad han ville. Den præsenterede sig og spurgte, hvornår hun havde fri. Jeg har fri nu, men jeg skal møde igen om 6 timer og har 5 kilometer at gå, så jeg har ikke meget lyst til at sidde og flette fingre med dig over et glas saft og en skål jordnødder i aften. Den forklarede det slet ikke, hvad det sagen drejede sig om. Han ville bare spørge, om hun ville låne en transporter hjem i aften, men hvis hun allerede kom igen om 6 timer, kunne hun bare beholde den og tage den med i morgen tidlig. Han skulle ikke bruge den før. Han følte, hun så meget skeptisk på ham, som om hun mente, at han havde skjulte bagtanker med sit tilbud. Så lyste hun op i et smil. Det ville være pragtfuldt, så kan jeg få 5 timer søvn. Du er en sød 80, selvom du ser lidt slidt ud i betrækket. Dan smilte ved den bemærkning, fortalte hende, hvor transporteren stod, og gik over for at se på dem, der løb på rulleskøjter. Gudrun kom kørende hen til og satte sig hos ham. Hej, sagde hun. Du gav mig en ordentlig forskrækkelse i eftermiddags, men jeg tilgav dig igen, da jeg fandt ud af, hvad jeg fik i stedet. Jeg stod ude i enden af tunnelen og monterede kabler, da min transporter pludselig vendte om og kørte væk. Jeg kunne uden tvivl have fået en sømand til at rødme over det sprog, jeg brugte. Det er ikke særlig sjovt at skulle gå 30 km for at komme hjem fra arbejde, specielt ikke, når man har 10 kilo værktøj at slæbe på. Det har jeg prøvet 3 gange før, og jeg synes ikke, det er sjovt. De andre gange var min egen fejl, fordi jeg havde glemt at se efter, hvornår Jane skulle bruge den. Jeg deler transporter med hende, men i eftermiddags vidste jeg, at hun var til møde, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor den kørte. Jeg havde ellers glædet mig til at suge hjem med 120 i timen. Den nye transporter kom gudskelov, inden jeg havde fået samlet værktøjet sammen, og den er en drøm at køre med. Hvor stærkt kan den nye køre, spurgte Dan. Jeg ved det faktisk ikke. Da jeg kom op på 150, slog jeg den fra. Jeg vidste ikke, om fjedersensorerne var i orden, men de var nu ok. Hvad er det for sensorer? De sidder der for at registrere, hvor meget vægt transporteren trykker mod vejbanen. Den sætter automatisk farten ned, inden vi begynder at flyve. Hvis vi kan komme til at køre så stærkt, tror jeg, det skal indgå i det daglige tjek, om de er i orden. Dan spurgte, om de andre også havde problemer med, at transporterne kørte væk fra dem.
Kun dem, der deler transportere, men det får forhåbentlig snart ende. Den har 2 tunnelister plus noget andet arbejde. Hun skal til møde på vidt forskellige tidspunkter. Det er ikke til at lave en fast arbejdsrytme, og jeg har en skov til at se efter, hvornår hun skal bruge den. Dan så ned på hendes rulleskøjter. Hvorfor tager du ikke på skøjter med i transporteren sammen med dit værktøj? Det må være hurtigere at komme hjem på den måde, hvis den kører fra dig. God idé, sagde hun, og så lidt drillende på ham. Hvorfor lærer du ikke at køre på rulleskøjter? Dan værvede for sig, og fortalte han godt nok, at han kørt på isskøjter som barn, men det var han vist blevet for gammel til. Slud og vrøvl. Har du kørt på isskøjter, kan du også køre på inliner, og du bliver heller ikke ved med at være gammel. Kom, sagde hun, hvad skruestørrelse bruger du? Resten af aftenen brugte han på at øve sig på skøjterne, godt hjulpet af Gudrun i starten. Han fandt en god rytme, selvom det kneb med at bremse ordentligt. Han fik en idé og spurgte Gudrun, om han måtte tage dem med hjem, og fik at vide, at det her var ok. Han var ved at være træt og sagde Gudrun tak for hjælpen. Hun så på ham og sagde, at det var vist mest hende, der skulle sige tak med den transporter, hun havde fået. Den tog sine sko og kørte hen til køkkenet og skrev selv til Ismar. Har fundet en anden transportmulighed. Behold transporteren til jer 3, der har langt at gå. Venlig hilsen, Dan. Næste morgen tog Dan rulleskøjterne på og kørte til sin arbejdsplads. Halvvejs standsede han op og bandede indvendigt over sig selv. Han havde glemt at tage almindelige sko med. Da han kom tilbage efter skoene, så Ismar ham. Hun spurgte, om det var hans nye transportmiddel. Dan nikkede og smilte lidt forlegen. Du er en skat. Måske skulle jeg alligevel overveje at flette fingre med dig en aften. Dan vidste ikke, hvad han skulle svare på den bemærkning. Han ønskede hende god arbejdslyst og kørte. Hans arbejdsdag gik uden afbrydelser. Han havde midt på formiddagen ærget sig over, at han ikke havde taget en madpakke med. Men da han var kørt tilbage til frokost, var han alligevel glad for at få et bad og rent tøj på. Den dag nåede han at sende 5 transporter afsted, og det begyndte at svinde synligt i stakken med de tomme bælge. Han håbede dog, at han nåede at få rutinen nok, når han skulle til at afmontere de gamle dæk. Han ville prøve at sende 5 afsted om dagen. Om aftenen kom Maria, og de sad og talte om alt muligt sammen. Den fortalte om den halskæde, han havde fået af Frida. Han spurgte om, hvordan man tog den af. Han kunne ikke finde nogen lås. Du kan ikke tage den af. Frida er låsen. Hun har givet dig den på, og den er den eneste, der kan tage den af igen. Maria fortalte videre om halskædernes historie, hvordan de virkede og blev brugt tidligere. Mens de havde siddet og talt sammen, havde Dan lagt mærke til en ung mand, der sad alene og så meget bismilligende på dem. Men han havde ikke sagt noget til Maria. Han havde stadig den samme drøm om natten, selvom den varierede lidt fra gang til gang. I nat havde han drømt, at han havde været alene på gården sammen med pigen med de blå øjne. Det havde ikke virket, som om de var særlig gode venner. Han fik rystet den triste drøm af sig, mens han spiste morgenmad sammen med Gudrun. Han havde fundet sit gode humør igen, da han tog sit gøjterne på og kørte på arbejde. Han nåede at løbe 3 transporter færdige inden frokost og besluttede sig til, når han var færdig med 5 stykker, ville han afmontere et gamle dæk resten af dagen. Midt på eftermiddagen kom Jane kørende og så meget bleg ud. Hvad har du gjort ved den transporter, spurgte hun. Jeg trykkede på max-knappen, da jeg var oppe på 180, så var det lidt for spændende for mig at køre. Men det er hurtigt at komme hjem på den måde. Jeg troede, det var Gudens transporter, der kom for at hente mig, så jeg glemte at se på uret, før jeg kørte. Nu har jeg en time til, jeg skal til møde. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Dan så over på de 5 hjul med røde mærker, før han svarede. Vi kan ikke stå her begge to, men det ville være fint, hvis du ville montere 4 røde hjul på en åben transporter, så er de af vejen. Hvorfor skal de på en åben? Dan fortalte hende hvorfor. Hun gik i gang med en bemærkning om, der sikkert var nogle tunnelfolk, der fik ondt et vist sted, selvom det var uden grund. Dan fortsatte med at montere. Jane kom hen, efter hun havde sendt transporteren afsted. Tager du hele tiden af de nye fælge, spurgte hun. Dan sagde, at det sparede tid her i starten, hvor han ikke havde så meget rutine. Er der noget galt i det? Nej, sagde hun. Det eneste, der er galt, er, at jeg ikke har fundet ud af at bruge de tomme fælge på den måde. Det kan godt ærge mig lidt. Jeg har stadig tid til års. Hvad skal jeg nu? Dan bad hende om at skrue ventilerne ud af de gamle hjul, så luften kunne rende ud.
Mens de arbejdede videre, fortalte den, hvad han havde fundet ud af med afbalanceringen, og det sikkert var derfor, de nu kunne køre så stærkt. Han kom til at tænke på, hvad Gudrun havde sagt med fjedersensoren. Han bad Jane om at sende en generel meddelelse ud til tungetolkene om at tjekke dem dagligt. De skulle sætte maks, så ikke de kunne køre stærkere end 210 i timen. Dækkene var ikke bygget til at køre stærkere. Jane gik hen og tastede det ind, han havde sagt, og skrev specielt til Gudrun. Jeg har fået min egen transporter, så du behøver ikke ruleskøjterne længere. Den siger, du ikke må køre over 210, så får du en fartbøde. Vi ses i aften, Jane. Hun fortalte derefter Dan, at Gudrun havde måttet gå hjem 3 gange, og hun havde tisset i bukserne den ene gang, da hun var halvvejs. Det første vidste jeg godt, og jeg tror ikke, hun vil bryde sig om, jeg fortæller det sidste videre. Det har du nok ret i, sagde Jane grinende. Men jeg tror egentlig, du ville blive mere rød i hovedet end hun. Jane kørte, og Dan fortsatte med den 5. transporter. Han afmonterede 8 af dækkene på de 20 hjul, som Jane havde lukket luften ud af. Han var godt tilfreds med det, han havde nået, da han tog sine skøjter på og kørte hjem for at spise og få et bad. Han gik i bad først og så Gudrun svømme hen imod ham. Han følte blodet stikke ham til kinderne, men han kunne ikke bare hoppe op nu. Gudrun smilte skælmsk til ham. Min transporter kører stadigvæk som en drøm, og tak for advarslen med hensyn til tophastigheden. Hvis ikke du var så forbandet generet, ville jeg give dig et stort knus. Men det må jeg vist hellere vente lidt med, hvis ikke jeg skal redde dig fra at drukne bagefter. Hun samlede hænderne foran sig og skubbede dem frem, så en vandstråle ramte ham lige i ansigtet. Da han igen kunne se noget, var hun ude på midten. Pokker til pigebarn, tænkte han. Hvorfor skal hun altid drille ham, fordi han er generet over at have set gammel ud i forhold til dem? Han gik op for at spise og brugte resten af aftenen sammen med Ari. Han havde efterhånden fundet ud af, at Ari havde 2 samtaleemner. Enten arbejde eller hans datter. Vedhængende på hans halskæde havde den samme dråbeformede facon som dens egen, så Ari havde åbenbart ikke fundet en pige endnu. Ari havde sagt, at der var fællesmøde dagen efter kl. 18, og han skulle komme med. Det ærgerede Dan. Han arbejdede helst til omkring 8 eller halv 9, så han ikke behøvede at skøjte ud igen efter aftensmad. Så kunne han sikkert ikke nå at få 5 transporter færdige i morgen. Næste morgen fik han en glædelig overraskelse, da han kom ud og så en besked på computeren. Godmorgen, sovetryn. Jeg har ikke noget møde før det i aften. Planlæg dit arbejde, så jeg har noget at lave i 2 timer omkring frokosttid. Så kan du låne min transporter, når du vil hjem i bad og spise. Hej så længe, Jane. Dan arbejdede koncentreret hele formiddagen. Han ville gerne nå så meget som muligt og vinde Janes respekt. Hun kom lidt før kl. 12. Hej, sagde hun. Det blev lidt senere, end jeg havde regnet med. Lad cockpittet stå åben, mens du er i bad og spiser. Du har en kraftig aroma. Så vendte hun sig imod ham og smilte. Men jeg kan se hvorfor og vendte sig igen mod de 18 grønne og 3 røde hjul, han havde lavet. Vil du helst have, at jeg bare skifter hjul? Dan tænkte på de mærker, han lavede indvendigt i fældene. Ja, jeg vil helst selv montere og afbalancere. Det er i orden fra min side, sagde Jane. Så behøver jeg ikke tænke så meget. Den så over mod Janes transporter og spurgte, om den kunne finde på at løbe løbsk med ham. Nej, svarede Jane. Det er kun ude i tunnelerne, hvor de styrer efter laserstrålen, de kører så stærkt. Herude kommer de ikke op over 40. Dan kom tilbage en time efter, frisk fra badet og efter at have fået noget at spise. Jane havde sendt de 4 transporter afsted og var begyndt at afmontere dækkene på de hjul, hun havde skruet af. Hun vendte sig imod ham. Det er ok, jeg sætter de gamle dæk af, ikke? Dan nikkede, og hun fortsatte. Du er god nok, Dan, og du laver et godt arbejde. Hvis jeg får tid en anden gang, så lægger jeg besked til dig, så du kan planlægge efter det. Men nu stinker jeg og kan spise en halv ko, så nu vil jeg have bad og noget at spise. Den stod og så efter, da han kørte væk. Han tænkte, at hun måske ikke var sådan en kold fisk alligevel. Ari fortalte ham ved en senere lejlighed, at hun ham bekendt aldrig havde givet nogen ros for deres arbejde. Han blev færdig med den 5. transporter og fortsatte med at afmontere dækkene for de hjul, der var skruet af. Han tænkte på, hvor længe det ville blive ved med at komme nye i samme tempo, som han sendte dem afsted. Salen var godt fyldt op, da han ankom sammen med Maria. Hun ville guide ham igennem hans første fællesmøde.
Ej åbnede mødet, bød Dan officielt velkommen og fortalte forsamlingen, at han var blevet deres nye dækmontør. Derefter spurgte han, om der var nogen, der havde bemærkninger eller spørgsmål, så var det bare med at trykke på knappen, rejse sig og sige frem. Maria pegede på knappen foran ham, men Dan mente ikke, han ville sige noget. En ung mand lidt fremme i salen rejste sig. Det var ham, der havde skulet så ondt efter ham, da han havde siddet og snakket med Maria. Jeg hedder Olof, er fra Norge og er tunnelarbejder. Jeg vil gerne have en forklaring på, at køkkenfolkene har fået en ny transporter, når tunnelfolkene har første prioritet. Og hvad er det for noget pjat med at lave tjek på fjerdesensorerne hver dag? Derudover synes jeg, det er smagløst at udsende besked om, at maksmåleren ikke må sættes over 210 km i timen, når man kører rundt i en potte, det er farligt at køre over 80 med. Den blev vred af sådan en snottet knæk, som han næsten var gammel nok til at være bedstefar til at skulle irettesætte ham på den måde. Det var næsten for meget, men han vidste ikke, hvad han skulle svare. Svaret udblev dog ikke, men kom fra ganske uventet kant. Jane rejste sig. Dan har kun været her i få dage. Alle vi andre har haft mindst 5 dages rundvisning, inden vi begyndte at arbejde. Allerede inden Dan havde været her i et døgn, havde han sendt den første transporter afsted. Og hvis du fulgte en lille smule med i, hvad der foregik i din gruppe, i stedet for at rende rundt efter Marias skørter, ville du have vidst, hvorfor der blev sendt den besked ud. Den sidste bemærkning bevirkede, at det meste af salen brød ud i latter. Den forstod med første eje 2 uger. I skal ikke grine af Olof, fordi han er glad for Maria. Jeg tror, vi alle holder meget af hende på en eller anden måde. Dan opfører sig, som om han er hendes far, og det gør jeg måske også lidt. Nu vil jeg godt vide, om Dan vil have den rundvisning, han er til gode. Dan rejste sig lidt generet. Det vil jeg meget gerne, men jeg vil helst vente til ikke, at der er nogen, der skal dele transporter, og jeg ikke behøver at køre på rulleskøjter til arbejdet. Og hvis Olof tænker på i nattens mørke at tage hjulene fra den åbne transporter, vil han blive meget skuffet. De er så skæve, at han vil hoppe afsted som en kanin, hvis han kører 50 km i timen. Men de er ok til de åbne, der sjældent kommer op på mere end 35. Olof indså, at han fuldstændig havde fejlbedømt den gamle mand. Han rejste sig op uden at trykke på knappen og begyndte at klappe taktfast. Ret hurtigt fulgte resten af salen med, mens Dan blev mere og mere rød i hovedet. Maria så på Dan. Jeg er ikke din datter. Nej, svarede han, men jeg har altid ønsket mig en datter, og hvis jeg havde fået en, ville jeg synes, det ville være dejligt, hvis hun var ligesom dig. Resten af mødet gik med spørgsmål om, hvornår man fik de varer, der var bestilt, og en del tekniske detaljer, som Dan ikke forstod ret meget af. Der var trods alt en rar indbyrdes tone. Det virkede som om alle var interesseret i at hjælpe hinanden. Efter mødet sad Dan og talte sammen med Maria, Gudrun, Jane og Ej, da Olof kom hen til dem. Han smilte til Maria og henvendte sig til Dan. Du må undskylde de hårde uger, men vi er ved at være meget presset med hensyn til tiden. Man bliver stresset, når man ikke ved, hvornår man får en transporter med nye dæk. De rykkede lidt sammen, så Olof kunne komme til at sidde ned. Han satte sig lidt genert ved siden af Maria. Olof henvendte sig til Dan. Hvorfra vidste du, at jeg kunne finde på at tage hjulene fra en af de åbne? Dan så på den unge nordmand. Jeg ved ikke, hvor mange år det er siden du er født, men du opførte dig lidt i retning af, hvad mine egne sønner gør, og de ville have taget hjulene. Alle lå af det svar, også Olof, selvom han blev rød i hovedet. Han fortsatte. Hvad er det så med den fartbegrænsning, som er gået forbi min næse, selvom det nok er min egen skyld? Der er jo ikke nogen af os, der er uddannet automekanikere, og Dan har fundet ud af, hvordan vi egentlig skal afbalancere hjulene, så de bliver meget bedre, sagde Jane. Det bevirkede, at jeg i dag, da jeg kørte ud for at hjælpe Dan og for at få noget at spise, var jeg oppe over 180. Fremover, når jeg hjælper Dan, får jeg ikke lov til hverken at montere eller afbalancere. Olof så beundrende på Dan. Hvorfra vidste du det, og hvorfor max 210? Jeg vidste det ikke, men fandt det ud af ved et tilfælde, fordi jeg ikke anede de lukkede transporter og kørte så stærkt. Jeg havde ikke set efter, om hjulene hoppede eller stod til siden, da jeg troede, de kun kørte omkring 25. Da jeg satte dem i maskinen igen, opdagede jeg, at der skulle mere vægt på, og jeg vidste, at jeg havde sat det på, som maskinen havde sagt i første omgang. Så først skal jeg se efter, at hjulene ikke er skæve, og derefter blive ved med at afbalancere, til maskinen står på 0. Jeg bruger maks et kvarter ekstra på hver transporter,
Jeg ved ikke, hvor langt de kører om dagen, men jeg tror, I vil hente den tid mange gange i løbet af dæks levetid. Jane skubbede til Gudrun. Du skal ikke sige det højt, som du sidder og tænker på. Du har drillet Olaf nok i dag. Man kan ikke selv bestemme, hvem man bliver forelsket i. Hun så spørgende over mod Dan. Eller mener du, jeg er forkert på den? Dan var klar over, at bolden var kastet til ham, og han måtte forsøge at rette op på den pinlige stemning. Det passede ham ikke særlig godt. Jeg har aldrig tænkt over det på den måde, men jeg tror, du har ret. Jeg tror dog, at jeg selv vil have lov til at bestemme, om jeg vil gøre noget ved det eller ej. For at komme væk fra det pinlige emne, vendte han blikket mod Olaf og fortsatte. Med hensyn til makshastigheden er det den dækken er bygget til. Hvis I vil køre stærkere, skal der en anden type dæk på med højere makshastighed. Olaf lyste op i et stort smil. Jeg kører mindst 300 km om dagen, fordi vi kun kan lave et lille stykke ad gangen, og så skal tilbage og ind i en ny tunnel. Med de hastigheder vil jeg indhente den ekstra tid, du bruger på en formiddag. Jane så hen på Olaf. Vi kan godt bytte transporter, hvis du vil. Alle så forbavset på Jane, og Olaf måbede. Vil du virkelig undvære dine transporter, for at jeg kan få en af de hurtige? Nej, egentlig ikke, svarede Jane, men jeg kan godt undvære, at du er så stresset. Du er stangirriterende, når du har det sådan. Desuden tror jeg ikke, der går så lang tid, før jeg får en ny, hvis din er så dårlig. Det var efterhånden blevet sent, og selskabet brød op og gik hver til sit. Den lagde sig for at sove, han var meget glad. Han følte, at han var respekteret, og det arbejde, han lavede, blev værdsat. Langt fra byggeriet var en ung pige ude på sin morgentur med aviser. Hun havde travlt, fordi hun havde 2 ruter, hun skulle nå. De skulle være færdige, inden hun kom hjem og spiste morgenmad, før hun gik i skole. Hun så lille og spinkel ud, men var både stærk og smidig. Dels på grund af avisruterne, men også fordi hendes far holdt hende i ilden med gymnastiktræning. Hun kendte sin rute udenad og gik og tænkte på, hvorfor hendes far altid satte hende til at lave så mange forskellige øvelser. Han sluttede ovenikøbet altid med, at han håbede, hun aldrig ville få brug for det. Det var aldrig lykkedes for hende at finde ud af, hvad han mente med det, og hun glemte altid at spørge. Ikke langt derfra kom 3 unge mænd slingrende hen ad vejen. De havde været på diskotek om aftenen, hvor de havde støvet 3 piger op. Pigerne havde i starten af aftenen spillet op til noget mere end bare dans. Men da diskoteket lukkede, havde de sagt, at drengene var for fulde til, at der var ret meget sjov ved at tage dem med hjem. De unge mænd var derefter sad på værtshus og havde drukket videre, indtil de blev smidt ud kl. 4 om morgenen. Nu valgte de hjem af, godt sure over at være blevet brændt af. De så den unge pige med aviserne og blev enige om, at nu skulle de fandme have noget til gengæld for alt det, de havde måttet punge ud til drikkevarer til de 3 tøser på diskoteket. De stoppede hende, da hun kom ud af opgangen. Den ene sagde, at hvis hun ville være rigtig sød ved dem, ville de hjælpe hende med at dele resten af aviserne ud. De 2 andre stod og grinede sjovelt. Hun havde tidligere været udsat for noget lignende. Dengang var hun løbet væk og ladet aviserne ligge. Det havde nær kostet hende en fyresæt, fordi folk havde brokket sig over, at de ikke havde fået avisen. Hun bad dem om at gå hjem og sove og lade hende være i fred og passe sit arbejde. Den af de unge mænd, der havde tilbudt at hjælpe med aviserne, blev grov. Nu ville de have noget for de penge, de havde brugt. Den unge pige sagde, at de havde ikke brugt nogen penge på hende, og det kom de heller ikke til. Alle tøser er sgu en, så nu skal du fandme flækkes. Han nikkede til de 2 andre, som tog fat i hver sin arm. Den unge pige startede med at kæmpe imod, men de var for tunge for hende. Pludselig gik det op for hende, hvad hendes gymnastikøvelser gik ud på. Da de begyndte at flå i hendes tøj, slappede hun af i armene. Dette fik den ene, der holdt fast i hende, til at løsne grebet lidt. Det var frirum nok til den unge pige, og så gik det pludselig meget stærkt. 2 minutter senere lå de 3 unge mænd på fortovet uden at røre sig. Hun havde fået blod på den ene hånd, som hun tørrede af i en avis. Så måtte hendes stemmor undvære den gratis avis, hun plejede at få. Nu vidste hun, hvorfor hendes far havde sat hende til at lave alle de øvelser. Hun behøvede aldrig at løbe væk eller være bange. Aqua fortsatte sin avisrute. Hun humpede lidt i starten, og det gjorde ondt i hendes ene hæl, men hun nåede at blive færdig til tiden.
Den næste dag stod der i avisen, at 3 unge mænd var gået roligt hjem fra et diskotekbesøg. De var blevet overkvaldet af 4 ukendte gerningsmænd og gennembanket og mishandlet. 2 af dem var blevet sparket i hovedet, så kæben var brækket. Den tredje havde fået brækket en arm. Avisen skrev videre, at det var sørgeligt, at pæne unge mennesker ikke kunne gå i byen uden at risikere at blive overfaldet. Det var en skandale her i deres lille fredelige provinsby. For den gik de næste dage uden store oplevelser. Der blev stadig ved med at komme nye transporter, for hver gang han sendte nogen afsted. Dækkene var slidt næsten blank på dem, der kom ind. Jane havde byttet transporter med Olaf, men der gik kun 3 dage, så kom hun kørende hen til ham. Nu tør jeg ikke køre med den længere. Jeg har sat dækkontrol nu af drift, fordi jeg ikke kan køre på rulleskøjter. Jeg har ikke tid til at gå hele vejen hjem, hvis den smutter frem og ude i en tunnel. Men nu er jeg nødt til at have en ny. Den så på dækkene. Et par steder kunne han se stolbæltet kigge frem. Han så op på Jane. Hvor stærkt har du kørt med dit dæk? Jeg satte max til 60 og håbede på, at det gik. Den så alvorligt på hende. Det må du aldrig gøre mere, om du så skal trække mig ud af sengen midt om natten. Jeg vil ikke engang turde liste rundt med de dæk, hvis de var skåret til såler og sad under mine træsko. Han pegede hen på 3 hjul. De er færdige. Jeg laver det sidste nu. De blev hurtigt færdige med at gøre en ny transporter klar til hende. Da hun var klar til at køre, bad hende om at sætte makshastigheden på 130. Hvorfor det, spurgte hun. Fordi du har kørt meget langsomt i 3 dage. Hvis du pludselig kommer til at køre næsten 200, så bliver du bange, og det vil jeg ikke have. Tak for rådet, og tak for hjælpen. Jeg tror, jeg starter med 80 og kravler langsomt op. Så kørte hun. Den havde fundet en balance med sit arbejde, så han kunne sende 5 transporter afsted om dagen, uden han hele tiden behøver at tage af de nye fælge. Da han havde arbejdet i 14 dage, løb han ind i en stime med skæve fælge, så der blev ikke så mange af de lukkede transporter færdige. Det bevirkede godt nok, at han ikke længere behøvede at køre frem og tilbage på rulleskøjter, men det ærgede ham, at han ikke kunne holde det mål, han havde sat sig. Indimellem kom Jane forbi og hjalp ham. Han var glad for hendes hjælp, men havde fornemmelse af, at det ikke passede hende så godt, at han ville montere og afbalancere selv. Han spurgte, om hun var sur over, at hun kun skulle skrue hjul på. Hun sagde, at det ikke var problemet. Hun havde bare så meget at spekulere over. En aften, da han sad alene, kom Maria hen og spurgte, om han ville lege. Han lignede et stort spørgsmålstegn og spurgte, hvad hun mente med det. Ligesom dem derovre, sagde hun og pegede i retning af nogen, der dyrkede kampsport. Den så over, hvor hun pegede og sagde, at det var godt nok mange år siden, han havde leget på den måde. Kom nu, tøsdreng. Jeg skal nok lade være med at være for slem ved dig. Maria drillede ham, når hun kunne komme til det, og var ikke fri for at være lidt rapkæftet. Men han kunne ikke lade være med at holde af hende alligevel. Den tænkte ved sig selv, nu havde han chancen for at få skovlen under hende. Han blev meget hurtigt klogere. Hun var utrolig smidig, betydeligt stærkere, end han havde regnet med, og lynhurtig. Hun vandt over ham 5 gange den aften. Kun 1 gang blev det uafgjort. Den næste aften kom Ingrid og besøgte ham og spurgte, om han havde tænkt, om han ville blive eller hjem til sin gamle tilværelse. Det har jeg slet ikke haft tid til at spekulere over. Er det noget, der haster, spurgte han. Nej, men der er ingen grund til, at du går og knokler hver dag, hvis du hellere vil hjem til en fredelig tilværelse. Jeg er ked af, at du blev kastet så hovedkuls ud i arbejdet, men vi mangler folk, fordi der er mange, der er ved at bygge deres hjem op, hvor de gerne vil bo. Jeg skal for øvrigt hilse fra Frida og Kalle og sige, at de savner dine godnathistorier. De havde nyt dagene de 2 gange, du besøgte dem. Den sidder og tænkte over sin situation. Det var godt nok ved at være lidt ensformig og montere dæk. Men det var en dejlig fornemmelse, at der var brug for ham, og at de var glade for den måde, han lavede sit arbejde på. En gang havde han været ude hos sin ene søn og ordnet hele haven. Han havde ikke engang fået tak, kun en spøget bemærkning om, at græskanten ved blomsterbedene ikke var helt lige. Den havde givet igen ved at bemærke, at sønnen bare kunne få en gartner til at lave det. God idé, havde knægten sagt. Den var derefter kørt hjem i meget dårlig humør. 14 dage senere var han blevet inviteret ud for at se, hvor flot haven var blevet, efter en professionel gartner havde ordnet den. Den havde undskyldt sig med, at han havde ondt i ryggen. Han så hen på Ingrid. Jeg vil meget gerne blive, hvis I vil have mig. Jeg har ikke noget at vende tilbage til.
Inger havde siddet tålmodig og ventet, mens han havde tænkt. Nu lyste hun op i et stort smil. Vi er meget glade for at have dig alle sammen, men du må hellere skrive til dine børn igen. Savner du dem meget? Dan sad og funderede over, hvad han skulle svare. Nej, sagde han så. De har ikke haft så stor betydning i min tilværelse, efter min kone døde. Der er så stor afstand mellem den måde, de og jeg lever på, at den ene part lige så godt kunne bo på Mars. Ingrid smilte ved den bemærkning. Som du lever nu eller før? Begge dele, svarede han. Det gør mig ondt for dig, sagde hun stille. Dan smilede. Det gør ikke så meget nu. Jeg har fået Maria. Ingrid så undersøgende på Dan. Føler du virkelig for hende, som om hun er din datter? Ja, svarede Dan med et grin. Hun er i hvert fald indimellem lige så irriterende, som om det var tilfældet. Men jeg kan ikke lade være med at holde af hende alligevel. Det kender jeg godt, sagde Ingrid. Jeg arbejder sammen med hende. Hun er en drillepind, men altid i godt humør. Tænker du også på mig, som om jeg er din datter, spurgte hun lidt drillende. Nej, svarede han lidt nølende, som en god vens kone. Kun som det. Dan så på den kørende unge pige med det lyse hår. Lidt undvigende svarede han. Jane siger, at man ikke selv bestemmer, hvem man forelsker sig i. Ingrid smilte. Men du sagde, at man selv bestemte, om man ville gøre noget ved det. Det har Jane fortalt mig. De sad begge uden at sige noget, og stilheden begyndte at blive pinlig. Ingrid brød savsheden og begyndte at forklare ham, hvad det var bedst at skrive, samtidig med at hun gav ham 3 postkort fra Canada. Du skal bare aflevere dem i køkkenet, så sørger de for, at de bliver sendt. Dan sad og så på de 3 kort og tænkte på, hvad han skulle skrive. Han skulle få sine børn til at tro, at han var faret vild i Canadas store skove og forsvundet i den blå luft. Han sad længe og spekulerede. Til sidst skrev han. At tage videre til Canada fra Island. Der var en meget smuk natur i Island, men jeg kom til at savne træer. I morgen tager jeg til fods alene ud i skoven og glæder mig til at opleve den uberørte natur. Pas godt på hinanden, far. Han afleverede de 3 postkort i køkkenet næste morgen. Døren til hans tidligere tilværelse var låst og nøglen smidt væk. Der var 4 dage til det næste fællesmøde. Han skulle sende 6 lukkede transporter afsted om dagen, hvis han ville nå det mål, han havde sat sig. Ikke fordi han igen skulle have ros for sit arbejde. Det ville han helst undvære. Men han ville så nødig have, det var hans skyld, hvis de blev yderligere forsinket. Der kunne under ingen omstændigheder blive tid til at tage på weekend. Han havde fået meget hjælp af Jane, så det lykkedes at blive færdig. Hun var meget effektiv til at arbejde, men meget stille og svarede kun med få ord. Hun undskyldte sig med, at hun var stresset og havde meget at tænke på. Dan var ked af, at de ikke kunne blive bedre venner. Han følte hele hendes tilværelse kun drejede sig om arbejde. Han havde det ondt af hende. På fællesmødet gjorde Dan opmærksom på, at han formentlig ville løbe tør for dæk i slutningen af næste uge. Han fik at vide, at Jane havde bestilt dem, og de var på vej. Mødet gik videre med småting og diverse uskyldige drillerier. Maria rejste sig og tog ordet. Som I sikkert alle ved, har vi i lang tid arbejdet med et problem med vores power unit for at kunne styre styrken på dem. Vi arbejder stadigvæk på højtryk, men jeg er bange for, at vi er ramt ind i en blindgyde. Derfor vil jeg bede jer alle om at lægge på hjernen i blød. Hvis I mener at have en idé, der kan bruges eller har kendskab til en, der har, alt vil blive modtaget med tak. Den anede intet om, hvad en power unit var for noget. Han blev enig med sig selv om, det sikkert var alt for teknisk for ham. Den næste dag kom Jane ved frokosttid for at hjælpe ham. Hun så stadig lige trist ud, men han vidste, hun nåede tiden arbejdede sammen med Maria og Ingrid. Hvis han begyndte at snakke arbejde med hende, ville det måske hjælpe på hendes humør. Hvad er de power units for noget, spurgte han. Hun vendte sig om mod ham. Det er rigtigt. Du har stadigvæk ikke været på rundvisning. Det er en lille energienhed, der laver varme og strøm. De skal bruges ude i enhederne i yderkredsen, når vi engang er færdige. Vi kan ikke finde ud af, hvordan vi skal lave dem, så de kan reguleres. Jane fortalte videre om konstruktionen, men Dan havde svært ved at følge med, når ikke han havde en tegning at se på samtidig. Han syntes, det hjalp lidt på Janes humør at tale om arbejdet, men ikke ret meget. Om aftenen kom Maria for at lege, som hun kaldte det, og spurgte, om han var frisk. Der er noget andet, jeg hellere vil. Kan du skaffe mig en treplantegning over den power unit, som du talte om til mødet? Hun så overbærende på ham.
Vil du også have en brugsanvisning, som er oversat til runer? Dan vendte sig væk og begyndte at gå. Maria blev klar over, at hun var gået langt over stregen og havde såret ham dybt. Hun greb fat i hans arm. Undskyld, det var grimt sagt. Jeg er meget ked af det. Vi har en tredimensionel tegning i computeren. Vil du se på den? Den så på hende med vrede øjne. Kan det ikke være ligegyldigt? Hun så bedende på ham. Ved du ikke nok? Jeg har sagt undskyld. Jeg er ked af det, jeg sagde. Dan blev enig med sig selv om, at det ikke skulle gå ud over alle de andre, at hun opførte sig som en forkælet tøs. OK, så gå ind og tænd for den forbandede computer og vis mig, hvordan jeg finder tegningen. De gik ind, og hun fortalte ham med spag stemme, hvilket program han skulle finde det i, og hvilke taster han skulle trykke på. Han skrev det hele ned på et stykke papir, der lå ved siden af computeren. Er der ellers noget, du vil have, jeg skal gøre? Ja, sagde han vredt. Skrub af. Maria havde tårer i øjnene, da hun gik. Den havde ikke meget lyst til at se på tegningen, efter at være blevet trådt så grundigt over tæerne. Hans stædighed vandt over hans vrede. Han skulle vise den tøs, at selvom man kun havde gået i skole i 9 år og ikke kunne fremvise et fint eksamenspapir, kunne man godt bruge hovedet. Maria havde røde øjne, da hun kom på arbejde dagen efter. Efter kort tid fandt Ingrid og Jane ud af, hvad der var sket. At det var hende, der havde opført sig forkert. Ingrid sagde, at de kunne ikke hjælpe. Det måtte hun selv sørge for at gøre godt igen. Maria så vredt på hende. Jo, men hvorfor fanden skal han absolut føle for mig som en datter? Jeg har da aldrig behandlet ham, som om han er min far. Jane så på hende og blev klar over, hvad der var galt. Nej, du har behandlet, som om han var din bedstefar. Du snor ham om din lillefinger og smider rundt med ham, som om han er en gammel kludedukke. Den bestemmer ikke selv, hvad han skal føle for dig. Det er lige så meget din egen skyld. Vi er mange, der holder meget af dig, selvom du træder på os med jævne mellemrum. Det var nok klogt at tænke på, jo mere vi holder af dig, jo mere ondt gør det, når du træder på os. Den holder mere af dig, end du er klar over. Den arbejdede stødt formiddagen igennem, mens hans tanker drejede sig om den tegning, som han følte, han havde fotografi af inde i hovedet. Han håbede, at Jane kom til frokosttid. Der var nogle spørgsmål angående tegningen. Han ville under ingen omstændighed spørge Maria. Jane var ikke kommet, inden han kørte til frokost. Han havde sat sig alene og sad og tænkt på det, han havde fundet ud af, med den power unit ville virke. Han havde det også dårligt med, at han blev uvenner med Maria. Da han kom tilbage, var Jane stadigvæk ikke kommet. Gnasker kom kørende. Det var et underligt navn at give den unge mand. Den kunne dog godt forstå, at han havde fået det. Man så ham næsten aldrig uden et æble i hånden eller i munden. Han svingede ind og spurgte, om den manglede rent tøj. Den rystede på hovedet, og Gnasker kørte videre. Underlig før, tænkte den, men han var altid i godt humør og ikke så stresset som mange af de andre. Jane kom kørende og gik hen til den. Undskyld, jeg kommer så sent, men jeg har måttet lege den lille lommepsykolog den halve formiddag på grund af Maria. Den så ned i gulvet. Jeg har ked af det, der skete i går. Jeg må hellere få sagt undskyld til hende i aften. Jane så vredt på ham. Det kan du lige prøve på. Det er hende, der skal sige undskyld. Jeg er snart træt af, at hun render rundt og opfører sig som en krydsning mellem en forkælet teenager og en bedrevidende idiot. Nu må hun så se at blive voksen. Vi har ikke tid til sådan noget pjat. Hvor kan jeg bedst hjælpe i dag? Jeg vil gerne vide noget om den der power unit, hvordan dyserne virker og hvad minimum- og maksimumtrykket på brændstoftilførselen vil være. OK, sagde Jane. Dyserne starter ved et tryk på 3,5 bar. Hvor højt tryk de kan tage, ved jeg ikke, men det har heller ingen betydning. Det er ikke muligt at regulere dem ved at ændre fødetrykket. Det er ikke afgørende. Det, der afgør, hvor meget varme de afgiver, er, hvor mange dyser, der arbejder. Det var en skam, sagde Dan. Jeg troede lige, jeg havde fået en idé. Jane så på den gamle mand og kom til at tænke på, hvad Maria havde sagt til ham i går. Hun smilte. Dagen er ikke gået endnu, men nu skal vi vist have sendt nogle transporter afsted. Med alle de hjul, du har lavet, må jeg vist hellere se at komme i gang. De havde fået sendt den 6. transporter afsted, og Dan var glad for at have nået det, han gerne ville. Den power unit spøgte stadig i hans hoved. Det var efterhånden blevet rutine at montere dæk, så der var tid nok til at tænke på andre ting. Puha, sagde Jane. Nu vil jeg hjem og i bad. Vil du med? Jeg arbejder normalt til omkring 8:30. Jeg er ikke så hurtig. Hødt, sagde hun.
Du kan bare give den en skalle i morgen, så indhenter du hurtigt det. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke arbejde hurtigere, end jeg gør nu, men jeg kan godt arbejde længere tid. Kom nu med, sagde Jane. Der skal også være tid til at være lidt social. Jeg vil hellere blive lidt længere. Der er så mange, der stadigvæk mangler. Jane gav op og kørte. Den kunne godt se, at hun var skuffet, men det var der ikke noget at gøre ved. Han havde ikke lyst til at sidde og snakke oven på det skænderi med Maria. Så ville han hellere prøve at finde en løsning til den power unit og få lavet noget fornuftigt samtidig. Dagen efter lå der besked for Jane, at hun ikke kunne komme, så han var glad for, at han var blevet længere aften før. Han arbejdede i sit sædvanlige, rolige tempo, mens han tænkte på, hvordan man kunne lave den regulator. Indimellem gik han hen til computeren og lavede nogle små tegninger på et stykke papir, der han havde liggende ved siden af. Han havde fundet en løsning til mekanisk at blænde op og ned for dyserne, men det ville komme til at sidde inde i midten af enheden og ikke til at styre udefra. Først sidst på dagen fandt han en mulig løsning. Han så hen på computeren. Han var aldrig blevet glad for at bruge den, men han kunne godt se, at det var praktisk. Han skrev en besked til Jane og fortsatte med at montere dæk. Ingrid stod alene i forskning- og forsøgsafdelingen, da dens besked kom frem. Jane var kommet bagud med sit arbejde i tunnelerne. Hun havde brugt meget tid til forskning og havde også været meget ude at hjælpe Dan. Ingrid havde sendt Maria hjem. Når bare hun sad og vendte høns i stedet for at bestille noget, kunne hun lyst godt gå. Så gik hun i det mindste ikke i vejen. Ingrid læste Dans besked og skrev tilbage. Jane er ude i tunnelerne og kommer først sent hjem. Med hensyn til de spørgsmål er det godt nok Janes afdeling. Jeg ved, vi har prøvet alt lige fra 1,5 til 10 bar, uden det gjorde nogen forskel. Hverken på forbrug eller hvor meget varme eller strøm den afgav. Den er simpelthen ligeglad. Men du skal have mange tak, fordi du prøver at hjælpe. Kærlig hilsen, Ingrid. Lampen over Dans computer lyste, og han gik ind for at læse svaret. Han havde fået det svar, han gerne ville have. Nu var det et spørgsmål, om de kunne lave det, og om det kunne holde længe nok. Han fik kun sendt 4 transporter afsted. Han havde ikke ro i kroppen til at arbejde forud til næste dag, som han plejede. Han måtte simpelthen hen og se, om han kunne finde Ingrid. Dan var kommet tilbage. Han sad og slog mave efter sin aftensmad. Han havde også været i bad. Han havde stadigvæk ikke set noget til Ingrid. Han så Eje komme op af badet og gik ind for at spørge ham. Derude sagde Eje og pegede ude i vandet. Dan fik øje på Ingrid samtidig med, at hun fik øje på ham. Hun vinkede og svømmede hen imod ham. Kom ned til os andre, sagde hun. Vandet er skønt i aften. Det har jeg ikke tid til, og det er du heller ikke, når du ser det, jeg vil vise dig. OK, sagde hun og kravlede op ad stigen lige for næsen af ham. Dan skyndte sig at se den anden vej. Er du stadigvæk generet, spurgte hun, mens hun tørrede sig. Nej, men du er en meget smuk kvinde, og selvom jeg ser lidt slidt ud i bestrækket, så er jeg ikke lavet af træ. OK, nu har jeg tøj på, du kan godt vende dig om. Er det bedre nu, spurgte hun drillende. Ja, svarede han, men ikke ret meget. Lad være med at drille mig. Undskyld, sagde Ingrid, og spurgte om, hvad det var, hun skulle se. Dan fortalte, hvad han havde fundet ud af, mens han viste de små skitser, han havde lavet.